I stedet for at tage på ferie, tog vi til Italien og kørte go-kart hver dag i 14 dage. Du kører mod de gode, så bliver du god. Pengene var der ikke. Nej. De sidste to sæsoner. Og resultaterne var slet ikke. Lige pludselig der er der ikke nogen, der gider en mere. En gang var der alle ringede og velbevær venner, alle alt med, en. Du føler, du er god form, fordi du spiller paddle måske. Mm. Skal du skulle spille håndbold, så bliver du smadret efter fem minutter. Men det er også den her hjernekapacitet, som lige pludselig, lige pludselig bliver overstimuleret. Og det er også det med race. Du kan meget nemt blive overstimuleret i en racerbil. Men nu kan jeg fortælle dig en, en side af Formel 1-historien, som der er ikke mange, der ved. Mm. Øh, og det er jo det her med, kan man købe sig til talent? Nej. Men du kan købe dig til track time. Men, men Michael, du er jo øh, du er faktisk den første racekører, mm -hmm. jeg har henne. Og øh, så har jeg det første spørgsmål, jeg vil stille dig. Hvornår startede din interesse for motorsport første gang? Uh, det var nok, da jeg var en 5-6 år gammel, tror jeg. Uh, jeg vidste ikke overhovedet, hvad hvad go-kart var, mm. uh, og uh, det var så det, jeg blev introduceret til af min far. Uh, og tanken var lidt, at jeg skulle uh, være mere, lidt mere sammen med ham og min familie også sådan i sports uh, i sportsregi. Uh, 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 jeg gik til mange forskellige sportsgrene, uh, svømning, fodbold, gymnastik endda. Uh, badminton sådan meget kort, ja um, yeah, var meget aktiv og, og, men det var altid noget man bare blev sendt sendt sted til er at dyrke sin sport jo selvfølgelig, um, men der var en uh, et ønske om at være vi var lidt mere sammen uh, i familien der og så kunne en sport være uh, en god ting og, og motorsport go-kart den her situation var gav mening, um, men der var seks der var ikke noget noget alternativ til go-kart for mm. mig, fordi man skulle være 10 uden uh, professionelt kart okay. um, Så det var egentlig første gang, jeg sådan fik øjnene for, hvad er det? Um, ja, et par år inden jeg så starter, uh, der kommer jeg på Lemang for første gang til at løb nogensinde. Mm. I 98 skulle jeg ned og se Tom, fordi han vandt i 97 første gang. Så blev han jo ligesom, uh, sådan lidt mere kendt, tror jeg, i Danmark, og, og så skulle vi ned og se det. Um, og for, for det ikke skulle være løgn, så vandt han første gang i en Porsche. Ja. Uh, så, så det var lidt, uh, lidt sjovt at tænke tilbage på. Men uh, det var sådan første raceløb, jeg så. Um, og så startede jeg så, der var 10. Um, var det og dig roligt. selv, der gik til dine forældre? Sådan, og, ja Jamen jeg tror, uh, min far havde et værksted øh, i det industriområde, og så øh, købte han en en go-kart og satte en lille blindklipper på. Da jeg var 6 seks, og kørte lidt op, op og ned af vejen der. Mm. Og så fandt man fandt ud af, at det var måske så, så man prøvede det nogle gange. Og så var det måske ikke så spændende efter noget tid, når man bare kører frem og tilbage. Øh, og så ventede man ligesom lidt på, at man blev gammel nok. Øh, og så i den periode spurgte jeg selvfølgelig ind til, at man altså der glæder jeg mig selvfølgelig til at blive gammel nok ja, til, at, til at kunne køre. Og så fra den dag af, var det sådan, hver gang jeg kom hjem fra skole, så, så ringede jeg og sagde, hvad skal på banen? for det er lidt svært som en 10-årig år, at, komme på en racerbane med en, med en, med en go-kart. Så det var lidt, ja, den vej rundt. Men det, også, det, er også det, det er sådan relativt, det er jo ikke en billig sport at starte op i, altså ligesom at sige til, til hvis man har en søndag, der vil starte til fodbold her, når man fodboldsko og nogle benskinner, så er du egentlig klar mm. til at, til at spille, ikke? Nej, det er det absolut ikke. Uh, jeg tror, eller jeg ved, øh, den måde, det sådan set startede på, det var, at der var et, øh, en go-kartbane i Korsør, der er der stadig, men en et, et form for projekt, de kaldte projektkart, øh, hvor du kunne lege en go-kart øh, i den aldersklasse, jeg så skulle øh, køre i, der var 10 år, øh, til 500 kroner om måneden. Du kunne simpelthen lege den 500 kroner om måneden, og så kunne du tage dig hen og det torsdag og lørdag, tirsdag, torsdag og lørdag, og øh, bruge den her. Mm. Um, og stod de så for reparationer også? man og... yeah, tænker jeg. Ja, uh, tænker jeg. Men egentlig, ideen var bare, at de stod så i en container, du kommer, tager den ud, hælder uh, noget benzin på og noget, kører, af den tilbage. Uh, det var meget fedt. tænker jeg, ja, det var super, og så var ja. det måske noget, mind, altså noget dæk en gang imellem. Men, men egentlig uh, meget... Uh, overkommelige måde at komme i gang på. Mm. Og det gjorde jeg eftersom, at jeg, bør, jeg har fødselsdag i slut af august, øhm, så kunne jeg kun køre et par måneder i de gode altså lad os sige eller det er september, oktober, måske lidt i november. Og så for, i, i den periode fandt vi så ud af, at, at det var måske en noget, vi godt ville blive ved med. Altså, det mm. var, altså vi siger vi, eller jeg siger vi, det gør man lidt i go-kart, fordi at Knægten har ikke så meget skulle have sagt i sidste ende, fordi det koster mange penge, og du kan ikke rigtig gøre det uden nogen andre. Øh, og, og det vil vi gerne blive ved med, og køber så en brugt jokard øh, hen over vinteren, starter med den, kører, og bliver bedre selvfølgelig. Jeg var rigtig dårlig. Altså det var ikke, det var ikke sådan, man kunne... Okay, der var ikke sådan en naturtalent fra starten? Nej, overhovedet ikke. Det var ikke sådan, man siger, nu kører bare fra de andre. Slet, slet ikke. Mm. Overhovedet ikke. Um, men det var ligesom en ting, der var måske... En dynamik, det, det var måske spændende at komme på banen, og der var nogle andre, der var jo altså, fælles interesser med dem, man så øh, øh, ses med derude og kører imod og træner. Jeg trænede kun ikke noget løb øh, de første halve år der. Um, men ja, så blev der så investeret i en in, brugt go-kart, og så kunne man komme i gang der. Men ja, øh, så noget der. Det, jo, mere, jo mere professionelt det bliver, jo dyrere bliver det selvfølgelig. Um, men jeg tror... Efter tre år kunne jeg få tingene stillet til rådighed uh, alene bare ved at ja, køre og der er nogen der gerne vil hjælpe mig på vejen ikke uh, Er det sådan nogle junior teams eller hvad er det? Ja det uh, det er egentlig på helt professionelle teams men der er også forhandler af et brand altså en go-kart mm. brand og motor og dæk, og så videre, og, så videre. Uh, og hvis de gerne vil have at de vil jo gerne sælge deres go-kart så hvis, de har, hvis du er en god kører så vil de måske gerne stille tingene til rød for dig mm, ja. i og med at du bare afledte tilbage når sæsonen er slut. Det var der, det er der mange sådan deals med, eller det var der i hvert fald. Og, øhm, og der var jeg heldig efter noget tid, efter et par år, øh, jeg tror en tre år, øh, hvor jeg havde vundet en, en masse ting og folk ville gerne have at jeg kørte deres. Øh, og så der kørte jeg på i på den måde, hvor jeg sådan jeg kørte jo ikke gratis, så vi skulle stadig på banerne dæk. Men man fik ret meget materiale sat, sat til rådighed, øhm, hvor jeg så blev tilbudt en kontrakt i et professionelt raceteam, hvor jeg bare skulle møde op egentlig. Øh, og og kører så er selvfølgelig rejserne stadig, som alt det her jo selvfølgelig har været øh, nedsat dækket af mine forældre. Øh, mm. Jeg har jo ikke noget arbejde, Jeg går ikke i skole, ikke? Altså, øh, så på den måde er det jo en must at have ja. backing. Altså lige meget om man så. Altså, jeg, man, kunne, man kan godt opnå en, en løn, også i go-kart. Uh, og, ja, jeg tror, hvis jeg beder det der, så jeg kunne jeg uh, sagtens få løn for det her, jeg lavede, men man går sådan en retning. Men ja, det er meget dyrt. Altså, vi snakker i, i professionel uh, go-kart, hvis du skal med på toppen, så er det måske, jeg vil skyde på halvanden til to millioner om året. Um, for, det for at med det Ja, så det, det er rigtig, rigtig dyrt. Øhm, men Må Det også være, fordi dine forældre altså, har kunne se både, at du er meget passioneret omkring det, og så også fordi de, de tror på, okay, det kan faktisk blive til måske en levevej. Ja, jeg, jeg, jeg tror, det her, det var aldrig i det her med levevej, og, og andet end go-kart. Aldrig. Mm. Og, det, og, og det er altid, når jeg kigger tilbage på det, måske været godt, øh, og måske også været, ja, det ved jeg ikke. Jeg ved måske, været lidt anderledes end andre. Øh, på den her, den her front fordi jeg det er aldrig blevet talesat derhjemme det var altid næste løb næste løb næste løb altså mm. hvad skal vi næste år fordi at det var ikke sådan øh, en mulighed for mig at bare at sige eller for min familie at bare at sige om vi skal bare mod formel 1 slet ikke mm. og det er det der kan det by the way uh, um, I, var, i var det et oprindeligt mål at komme komme med i formel 1 egentlig Det var ikke noget jeg tænkte over, overhovedet mm. slet ikke og det var nok igen det var ikke talesat uh, jeg kommer ikke fra en motorsportsfamilie uh, men egentlig To det løb løb efter løb. Selvfølgelig nogle mål på sæsonen. Men, men, øh, men egentlig nu har vi det næste mål, og det er det næste løb. Ja. Øh, og vi prøver at lære. Vi, vi lever meget nu øh, på den her måde. Og, og, og det jeg mener med at det var godt. Det er nok, at så er man honest. Altså, man, ja. man, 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 så du arbejder... sjovt med det, ikke? Jo, altså jeg vil sige, det, det var meget professionelt. Altså, ja. Og som måske 14-15-årig, øhm, leve på den måde, kun med voksne mennesker, by the way. Altså du kører jo selvfølgelig mod din egen aldersgruppe, men... Øhm, men øh, du arbejder jo med teamejere og og, og, eller forældre eller dine mekanikere osv. som er som er voksne mennesker mm. Æ, og, og vi prøver selvfølgelig at, at vinde de her ting og det er meget dyrt og det, der er nogen der altså ligesom har lagt nogle penge og noget, noget arbejde i det her Æm, så der er krav til til tingene så det er jo begrænset øh, hvad kalder man det, tilfreds, altså tilfredsstillelse, mm. er der jo, når man vinder selvfølgelig, men, men også øh, Det var, det var der ikke så meget af. Nej, så blev du også en, hvad skal man sige, presset af de her øh, team-ejer og, og, dem, ja, der, der, har var gode kostene? absolut det forventninger. Altså, øh, jeg, da jeg skrev under den her treårige kontrakt øh, med et hollandsk team, så var der jo formodning om, at at, at vi kunne vinde med dem. Mm. Øh, og de forventede også, at, at, jeg kunne vinde med dem. Selvom øh, det måske ikke var timet, men det var det, der gav mening for os øh, at gøre. Mm, så jeg ved ikke, om man forventer, at man skulle vinde, men vi forventer helt klart, at vi skulle være med fremme og kæmpe om nogle ting og sager. Uh, og når man så vinder det første store, så, så, så falder forventningerne jo ikke. Mm. Uh, og det er jo nok også det, som har ligesom drevet uh, ligesom værket, at, at man hele tiden stilte efter at vinde mere, sværere og bedre og alle de her ting. Så... Uh, jeg, jeg tog måske også de hårde, øh, eller vi tog de hårde valg, altså de, de, de svære, serier, de svære øh, løb, øh, og kørte mod de bedste, siden jeg var 10-12 år gammel. Ej, 10 måske, det er det måske. 12, der, I stedet for at tage på ferie, tog vi til Italien og kørte go-kart hver dag i 14 dage mod øh, toppen af poppen i Europa. Øh, bare for at prøve at mærke, hvor altså, træne, og mm. det var sjovt at se, hvor, hvor man var hen, og så fandt man ud af når man kom tilbage for de 14 dage, så var alle de andre i Danmark bare nowhere. Altså, ja. der, der, der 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 det var som om, at, og det tror jeg var en rigtig god proces øh, for os øhm, og for mig at se. Du kører mod de gode, så bliver du god. Klar. Hvis du kører mod de samme, som du altid har kørt, så har du ingen idé om, hvor, hvor niveauet mm. egentlig ligger hen. Øh, selvfølgelig kan du gøre et rigtig godt stykke arbejde, men konkurrence øh, dyrker. En højere performance Af de individuelle, tror jeg um, Så der var jeg, der var jeg godt stillet Ved at komme derud, selvfølgelig Hvor det er vigtigt, at jeg så performede For at ligesom have motivationen Ikke ej, motivationen, det er nok, den har altid været der Men uh, ligesom troen på, at jeg kan det her mm. Altså hvis man vinder, så tænker okay, jeg Okay, jeg, jeg kan godt være med her Og ligesom, det føder jo lidt sig selv Så med din øh, nu, nu tænker jeg, at du siger, at det var sådan en, en Familieferie, at det var den slags mm. Familieferie, jeg havde mm. Har det, har det så kun været din far, eller har det også din mor været inde over det? Både min mor og min søster. Min søster var begrænset med, at hun var dog med. Ja. Men hun var jo også teenager på det tidspunkt. Det er et par år ældre end jeg. Uh, det var lidt sjovere at lave nogle andre ting. Hun var også uh, elitegymnast altså, elite uh, i noget tid, indtil hun havde nogle problemer med nogle knæ. Og måske var der andre ting, der var jo lidt sjovere. Men, men der har altid været en, en uh, form for uh, konkurrence... Uh, i, I familien, altså det der med, at man, mm. vi, skal ud og, vi skal ud og prøve at måle os mod andre ikke? Ja, og klart. prøve at være den bedste. Og, og øhm, mm. på den måde var, var det jo fedt også, at min mor, og min søster, og min far selvfølgelig kunne komme med. Det føltes lidt mere sådan, at vi gør det sammen, mm. i stedet for at det var mig, der sådan, pra, altså, tækker og bede om at, og, og, at komme med. Og det er jo den støtte, som jeg tror jeg er vigtig. At det ikke føles som, at øh, man skal tække og bede om at øh, få lov til det her. Det føles jo heller ikke som om du er langt væk hjemmefra, fordi din, din familie står på sidelinjen og, og hæber ja, på dig, ikke? Ja, jeg vil sige, at min mor og min far var, var... Altså, min far var med altid. Mm. Min mor var med rigtig ofte, så det var, det var øh, fedt og ja. en, uuddelig øh, support, vil jeg sige. Hvor, hvornår finder du ud af, at du faktisk er rigtig god til det her, at det faktisk kan blive en karrieremulighed? Jamen, det var jo først... Da, altså, vi har jo på det her tidspunkt vundet... Ikke for brag, men, men jeg har vundet ret meget i Danmark. Eller i Danmark. Jeg har vundet fem Forskellige, altså fem Danmarksmesterskaber i tre forskellige klasser. Uh, de tre, jeg kørte. kørt. Um, Nordisk Mesterskab, Europamesterskab, Tysk Mesterskab to gange, og så to år i VM uh, i seniorklassen, hvor man kører mod. Der er ikke nogen limit på, hvor gammel du må være. Mm. Uh, det gjorde jeg første år, jeg kørte det. Um, og, og stadig var der ikke noget, hvor jeg sådan, Nå, nu skal jeg køre Formel 1 eller noget. Mm. Slet ikke. Det var da, der lige pludselig uh, kommer et opkald op ind fra uh, Dansk Automobilsportsunion, hvor der var. Øh, nogle mennesker, der gerne snak snakke med mig eller mine forældre omkring øh, noget management, noget investering og noget, hvor det lige pludselig var sådan, okay, øh, det kan godt være, at der er nogle andre ting ja. end, end, end go-kart. Altså selvfølgelig var go-kart noget, jeg godt kunne lide, mm. men jeg kunne også godt mærke, at jeg var et sted i livet, hvor øh, jeg var i gang med at uddanne mig som mekaniker. Jeg var 16-17 år på det her tidspunkt. Øh, og og, det var egentlig fint, og jeg vidste egentlig ikke helt, hvad jeg ville, men det var grund til, at jeg gik mekanikervejen, var egentlig bare, det ved jeg hvad, det jeg ja. ved jeg er god til. Jeg Biler, ikke... det er altså, lige pludselig var jeg god i skolen. <laughs> altså lige pludselig var det noget andet, ikke? hvor det var nemt for mig at gå i skolen. Jeg var der jo sjældent, men det var ikke noget problem lige pludselig. Så derfor var det den vej, men øh, jeg kunne også mærke i go-kart med det her øh, pres, vil jeg sige, altså man har vundet de her ting, der er jo ikke noget mindre, man lige pludselig stiler efter. Man stiler jo kun efter det samme eller højere, ikke? og det er jo svært, når man har vundet det meste. Øh, så blev det også en hård hverdag, fordi du heller ikke var så meget hjemme øh, og dyrke det private måske, hvor man så alle de andre i den her alder, mm. 15, 16, 17, 18 års alderen, sker en masse af ting. Um, så det er sådan noget som byture, ja. ja. byture og, og, alle de her sjove ting, alle almindelige unge mennesker jo nu gør. Ja. Altså, det, det blev du måske nødt til at skifte for. Jamen, der har ikke været noget af det overhovedet. Og det er mm. slet ikke fordi, og på det tidspunkt var det ikke det. Det var ikke det, jeg sådan følte mig mist out on. Slet ikke, for jeg vidste jo ikke, hvad det var. Det du ikke ved, ja. hvad er. Har du, ikke, øh, har du ikke så svært ved at. Uh, hvad kan man undvære, tror jeg. Ja. Øh, så det her, det her er jeg overhovedet ikke en, en formål omkring. Det var nok mere det der med, at. Øh, det, det var. Det der med at stige efter noget mere. Øh, og jeg var allerede et godt sted, synes jeg. Men jeg gav meget afkald på. Alt andet mm. øh, I livet, det her med at man går sammen med venner Måske, men, men også Jeg vidste måske ikke helt hvad purpose of life Var lige der mm. og, og da der så kommer noget, noget ind fra siden Og siger, jamen, vi kunne godt tænke os at arbejde med dig Om at komme videre og Måske i lidt. 1, kunne det, være, det er i hvert fald vores mål ja. Kunne det være noget for dig, frem og tilbage Og så tog man en kontrakt, der stod der lå på bordet Og var den op imod Jamen det her liv, jeg har leveren lige nu Mekaniker øhm, i Greve, eller hvad det nu er. Øh, er det det, jeg vil, eller vil jeg gerne være racerkører og prøve den vej. Hvad er upside, downside osv. osv. Og så var det jo no-brainer i sidste ende, at ja, ja, jeg, jeg ville altid kunne komme tilbage og blive mekaniker. Mm. Jeg ville aldrig kunne komme tilbage og blive en racerkører. det er sådan en once in a lifetime opportunity, ikke? Uh, jo, jo. Og der var nogle forskellige uh, muligheder, der var nogle forskellige investorer, uh, som, som bød sig, uh, og, og, og jeg føler egentlig, vi, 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 vi tog den rigtige. På det tidspunkt var jeg jo kun 17. <laughs> så øh, jeg skulle jo have andre tilskrunder for mig osv. Fordi det er en investering, øh, der bliver lagt i mig, som jeg skal i, i, i et godt tilfælde afbetale, ikke? Mm. Æh, hvis, at man, øh, hvis man kommer, kommer langt i karrieren. Hvad er det så, de tilbyder dig? Er det så Formula 4, du skal ind i der? Jamen her tilbyder de egentlig bare et en et, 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 et form for management operation. Altså, de har penge. De, de, kommer, de sætter et vist tal på kontrakt hvor de siger, at det her, det lover vi, at vi kan investere i dig. Mm. Vi prøver selvfølgelig at finde flere penge, og det er så måske på andre måder, men det sørger vi for. Uh, hvis du går godt, skal du selvfølgelig betale tilbage, men vi kan egentlig vælge at vrage, hvad, hvad, hvad vi synes er godt for dig. Ja. Vi har bare den her pose penge, og hvilken vej vi skal, det er så Formel 4, det hedder så Formel BMW dengang. Uh, og der blev jeg BMW junior, altså dengang der var Formel, uh, Formel 1 BMW-teamet, der kom jeg ind som junior der. Og de, de supportede mig så ved siden af. Um, også med penge og programmer og train, trainers og alle de her ting. Um, så det var ligesom den rejse, mm. uh, man vælger at sige ja til. Uh, men det, der, lige pludselig får du et professionelt team bag dig, som står for sponsoring uh, kontrakter med andre teams. Hvilken vej skal du? Og, og ligesom prøve at sætte en rigtigt i rejse, altså den del af rejseverdenen, ikke? Uh, som jeg havde nul erfaring med, nul viden også fordi at jeg ikke har sat mig ind i det. Altså jeg havde ikke tænkt den vej overhovedet. Jeg levede jo som sagt bare... Du kunne bare godt lige køre race, ikke? Jo, og vinde. Ja. Altså vinde tror jeg i sidste ende. Uh, fordi race bliver også race. Så har man prøvet det, ikke? Jo. <laughs> så nej, det, var, det, er, det har været meget sådan tilfældigt. Det er jo ikke tilfældigt, og det er godt klar over. Mm. Men det føles lidt sådan, når ja. da, man, da jeg levede i det. Så du kommer så ind i... Hvad du siger, der hedder Formula BMW. Øh på det tidspunkt, eller det var BMW, der havde det på det tidspunkt. Mm -hmm. Og så når man kommer i det der, altså jeg kan også forestille mig, at det må være svært, der, der må være få udvalgte, fordi altså hvad jeg ved i dag, altså jeg ved ikke, hvordan det fungerede dengang, men i dag der er det jo Formel 4, 3, 2, mm. øh, og så er der selvfølgelig 1'eren, hvor det er selvfølgelig rimelig nemt at, at finde sponsorater dertil, ja. men, men de andre, det må da være svært at få nogle sponsorater dertil, også med mediedækning og så videre. Det er øh, ofte, i hvert fald for mit vedkommende, uh, på, den, på det her daværende tidspunkt, der var jo, altså Kevin har jeg har, har jo fuldt sad han er to år og jeg og vi har jo kendt hinanden siden 10 og 12, ikke? Um, og der var jo ikke nogen, der kørte Formel 1. Mm. Den der sidste, der kørte Formel 1, var Kevins far. Ja. Uh, hvad var det, 10 år før, ikke? Jo. Uh, og, eller, og, og, det var jo ikke måske, det var jo super, det Jan gjorde, det er slet ikke det, jeg prøver at sige, men det var jo ikke sådan, man siger, han fortsatte bare af, og det var bare en succeshistorie. Der mm. var jo nogle, der var nogle failures involveret i, i det her, ikke? altså i form af, at Jamen, han havde talentet til at være der i mange, mange år, men det kom man ikke til, fordi der var nogle andre ting, der, mm. der, der ikke fungerede for ham. Uh, og der, der tror jeg, at åh, det her motorsport og toggle-turing og, og alle de her ting, ja, sponsorship, det holder vi os lige fra. Og det var ikke særlig eksponeret heller mm. uh, i, i tv overhovedet. Uh, og dengang var det jo også Bernie Ecclestone, der havde Formel 1. Måske, det var selvfølgelig også ham, der, der fik de her med, med tv ind på Formel 1, og ligesom gjorde det sådan uh, mere... Kommercielt. Ja, kommercielt. Ja. Men han var... Han stod også lidt stille i forhold til alle mulige andre steder i tv-verdenen, øh, hvor Liberty Media de gør det meget bedre nu mm. I, den for, i, den, i det sammenhæng. Øh, men lidt var ikke det var sexet, men man tænkte nok, at det var bare umuligt for en dansker at komme ind i. Øh, så sponsorship, nej, det var nærmest umuligt at finde. Den måde, som det fungerede på oftest, i hvert fald for mig, det er selvfølgelig forskelligt fra person til person, så var det folk, der tabte ind i at investere i min karriere få en bid af kagen, hvis nu det går, går, godt. Ikke? Så det var altid at sælge mere af sig selv, ja. <laughs> mere eller mindre for mig. Og det var ligesom den måde, jeg fik, øh, fik råd til, eller hvad man siger, egentlig i sidste ende. Det var mig, der stod og skulle betale billetten i sidste ende. Øh, men ja, det var den måde, det kunne fungere på for mig. Øh, og det, det, der kan man måske godt sige, at, at der øh, det, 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 det er, det, er sure, det er ikke sure penge overhovedet, men, mm. men, men øh, det er ikke bare lige. Slet ikke. Du skal enten have nogle resultater førhen, som gør, at folk tror på, at vi, kan, vi kan få vores penge igen mange gange her, mm. eller et eller andet. Øh, eller der er selvfølgelig også nogle hjertepenge, hvor de tænker, ah, ham kan vi godt lide. Ham kan vi godt lide, og ja. det går fedt, hvis han bliver sådan noget. I leder vel altid efter det der golden, egg, ikke? Altså. Jamen det er derfor at man der er en, der ringer og spørger, om ja. man skal under på den her kontrakt, ikke? Precis. Det er jo meget på den her måde, med, og, det, og det kommer du jo heller ikke til med mindre at, at, den person, du henvender dig til, måske ikke har pengene selv. Så det er jo meget det her med at stå og, og snakke med folk, der har penge, og du har ikke penge, du har brug for pengene. Vil du, vil du med på rejsen, ikke? Precise. Så det er meget specielt. Men jeg vil så må, jeg, må jeg så sige, at jeg har jo været super heldig, at der er nogen, der troede på mig. Ikke? Mm. Så det er, jo, det er jo meget risikofyldt uh, investering. Ej, meget risikofyldt branche. Hvor lang, hvor lang tid er du så i den her serie her, før du ligesom kommer du så videre til Formel 3-2, eller hvad det hedder der? Ja, gang? altså det er jo det er altså tosset med de navne, der bliver sat på motorsportskategorier. Men øh, det hedder så GP3. Jeg kørte to år for BMW, hvor BMW var øh, min øh, ja, sådan partner, sponsor. Øh, det var nok ja, det, man kalder det der. Og så lukkede de Formel 1-teamet, øh, Og jeg skulle også videre i en anden kategori, øh, som hed dengang GP3. Det ville mm. man kalde Formel 3 nu. Øh, og kørte på der. Og det var talt min første sådan nedtur, eller min største nedtur i, i motorsporten overhovedet, okay. hvor at jeg havde altid vundet alt, hvad jeg var i, øh, og kæmpet med om at vinde mesterskabet. Det gjorde jeg også i form af BMW. Øh, men og derfor kunne jeg så også få nogle gode deals med de her teams. Problemet var bare, øh, for mit vedkommende, når jeg kigger tilbage, vi tog altid sådan et mid-range team, eller nogen, der ikke rigtig... Hvor vi følte måske de underperformede på grund af dårlig dårlige kører. Ja. <laughs> men sådan er det jo ikke altid, og, og jo højere op i kategorien man kommer, jo bedre er kørende bare. Du udskiller dig ligesom lidt her og der, oftest i hvert fald. Og, øhm, og der endte vi lidt med, med et team, som var helt nyt, øh, og jeg tror, der var meget for dem at lære. Øh, der var meget for mig at lære, fordi du tager jo et step op, Du skal ligesom lære mm. de her nye ting, men du skal performe for day one, hvis du skal kæmpe med om mesterskabet. Uh, og det, det det fungerede bare ikke. Jeg røg ned af en en rigtig dårlig vej her um, og, og end med total uh, uh, uacceptabelt uh, resultater hele året mm. igennem første år andet år lidt bedre men men det gjorde jo også lidt at lige pludselig var der ikke de her invest. Altså det var et år der gjorde nu er der ikke sådan flere der så tør at tabe ind i den her investering ja. uh, og lige pludselig hvis der ikke er det jamen, hvor skal du så gøre du mangler jo penge. Ja, det er klart. Lige pludselig. Så, så enten er du sådan inde, eller så er du ude. Så ja? i stedet for, at man fik halv pris for, for en kontrakt, så skulle vi herned ned og finde noget til 25 procent. Hvilket er jo umuligt. Mm. Normalvis. Det, det kom så til at ske. Men hvad kan du regne med at få for, for det? Ikke? Det, er jo en, nogen, der, det er jo ikke topteamet, der gør det. det de tager fuld pris. Det er klart. <laughs> og, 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 og det er ikke for, at det skal være en undskyldning eller noget. Men det er klart, at man vil gerne køre der, hvor der er historik for at vinde Klart. Æh, fordi der, der burde være en lille chance for At man kan fortsætte med den succes jeg. Så, altså, så stor rigtig... forskel er der på de her maskiner? Øh, på det Jamen, det er, du starter med samme grej okay. Men du har et team med ingeniører Som kan justere sig mm. ud, altså, øh, Videre i, i bilen Og ja. det er ligesom der hvor kører Og team og ingeniører og mekanikere Ligesom skal prøve at finde den gyldne mellemvej Hvad passer Nej. godt til den her kørestil Og dig og hvad er teoretisk set bedst for laptime og, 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 så videre, øhm, hvor man skal arbejde sammen. Og, øhm, og hvis du har noget know-how fra før i tiden, og rigtig god kører, selvfølgelig rigtig god ingeniør, så bygger det lidt altså, altså, altså på succesen måske, og det man ved. Mm. Øh, hvor hvis du kommer ind i et team, der ikke har performet endnu, så kan det godt være, at man siger, jamen, vi har nogle gode ingeniører, vi har også en god bil, det var kørende. Og, det ved man jo ikke rigtigt, før man sidder i, i den Nej. bil. Uh, og der, der, det er jo der, hvor man ligesom altid går ind i, i, i en ny sæson med lukkede øjne lidt. Uh, og, og, også når man ser på tilbage på, på nogle af de nye talenter fra Danmark, i hvert fald når jeg følger med, så er man lidt, uh, uh det, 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 kan, det kan godt blive godt det her, det kan også blive skidt. Altså, fordi um, så er der nogen, der af de her gode ingeniører, der, der bytter teams rundt omkring, mm. fordi de dårlige teams gerne vil gerne have de Ingeniør, der var ved winning team før, ikke? Uh, så derfor kan det godt være en jungle uh, at finde rundt i. Hvad sker der så uh, efter, du får den her nedgang her? Hvordan får du så den optur igen? Jamen, uh, det viser sig så, at den person, som valgte at tage mig ind i BMW-projektet uh, dengang, altså formel BMW, um, i junior, det var et junior-team, um, var rykket til Porsche i mellemtiden okay. uh, og var på banerne og ligesom fulgt med, og vi snakkede lidt her og der, og jeg ved godt, at han var ved Porsche, men Porsche havde ikke noget for, for unge kører. De havde selvfølgelig øh, Le Mangen og alle de her ting, men, men de havde ikke rigtig noget at gøre, øh, følte jeg, um, for en ung kører, der skulle ind den vej. Mm -hmm. Og jeg havde jo sådan stadig, sådan, mine investorer var jo inter in interesseret i, øh, i Formel 1, mm -hmm. der var kun snak om Formel 1, men pengene var der ikke de sidste to sæsoner og resultaterne var slet ikke. Mm. Så det var en, en øh, også svært for mig ligesom, at, at, se, hvad, hvad, hvad skal ind. Det er jo nok mekanikere, vi, vi rører tilbage til her, ikke? Jo. Æ, og det er jo det, man, det er jo det, man ser ind i, og det er jo en, øh, igen, kigger lidt, altså man kigger jo på sig selv som en kæmpe failure. Mm. Man føler lidt, det er en selv, der står med, og det er også sådan, det skal være i sidste ende. Men, men man føler også lidt, at man øh, er, er left alone. Lige pludselig er der ikke nogen, der gider en mere. En gang var der alle ringede venner og alt med en. Ja. Lige pludselig er der intet af det der. Der er ikke mm. noget privat, der er ikke noget, øh, hvad kalder man det? Selvfølgelig har jeg haft mine venner, der har altid været der. Men det er jo lidt dem der, man er bare mindre interessant. Mm. Meget hurtigt. Ja. Øh, på alle punkter, både på det professionelle og det private. Øh, og det var virkelig en sej omgang, jeg skulle igennem. Øh, men her kommer ham Jonas her fra Tyskland mig så til undsætning lidt, fordi han, han vidste jo godt, hvem jeg var. Altså, hvor jeg kom fra, hvad jeg kunne, hvad, hvor min, hvad mine kvaliteter mm. var. Æm, og stadig st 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 troede på, på jeg ja, kunne det her ting. Æm, jeg vidste så bare ikke, at Porsche var i gang med at udvikle og starte et junior-team op til deres nye projekt, som var LMP1. Ja. Êh, som bare var i medierne, at det skulle starte op, men der var ikke noget med et junior-team. Mm. Det var de så i gang med at starte op. Og øh, han så så fat i mig, kunne du tænke dig at køre en Porsche? Ja, det, det kunne jeg egentlig godt, fordi... Jeg var ikke noget at køre. Altså, jeg, jeg, det var færdigt. Pengene var ja. tomt. Eller pengekassen var tom. Um, og, øh, og her, der, øh, så siger jeg bare ja. Og så kommer jeg til Leipzig, og så kører jeg lidt rundt her. Og så siger jeg, jamen, prøv, det, var lige, det var bare for, at du kunne prøve. For mm. det kan være, at du gerne vil. Det kan være, at I havde nogle penge, så jeg kunne køre. Og sådan, uh, okay, det var, der var 10 andre jævnaldrende med mig. Men jeg undrer mig lidt over, over, situationen. Og jeg siger, okay, whatever. var um, så går der en måned så Rene, um, vi kunne faktisk godt lide det, du lavede til den her test. Uh, vi starter junioprogrammet. Kunne du tænke dig at komme med til en shootout? Det var sådan, jeg vil sige, anden shootout måske, ikke? Ja, Og så, så det bliver er sådan, mere eksamenmagtigt, ikke? Jo, så var det ligesom officielt, at nu er der, nu er der noget, uh, der, der, kunne være, uh, der kunne komme din vej, faktisk, hvis det, her, det går godt. Og så skulle man ligesom også tage stilling til, men er det så over med den her single-seater-Formula 1-karrierevejen? Altså, er det det? Er det det nu? Og der var jeg jo rimelig hurtigt på det her tidspunkt til at sige, jeg yeah, er over with it. Jeg føler, mm. at det skulle ikke ske for mig. Um, så det var bare et ja fra start. Uh, og selvfølgelig kæmpe Porsche-faner. Og Le Mans, det var det første løb, jeg så nogensinde. Uh, det var så sådan lidt men to be Ja, fra. det var sådan lidt en... Nå ja. Det var, det, var der tilfælde. Jo også, det var jo også det, jeg faktisk så på først. Ja, altså, som du blev forelsket i. Ja eller det var i hvert fald det, der fik mig i gang, og sådan, det er jo, altså, ræs og køre og alle de her ting. Øhm, det var lidt mange, og tom. Øh, så på den måde var det sådan et, det gør vi. Og så tager jeg, det betyder selvfølgelig ikke, at jeg havde en Porsche-deal overhovedet. Nej, nej. Men jeg ja, troede jo selvfølgelig på, at jeg kunne, kunne have en chance, ikke? og det, det er som jeg så med at få af uh, de her 10, så, så vælger de mig til at være juniorkører der, og så skulle jeg så køre en sæson i Tyskland i, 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 i sådan en one make series hvor alle kører i de samme biler igen, og så ligesom overbevise Porsche om, jeg ja, jeg er den rigtig kører, det, gør, det sker så to år i træk, og så er det så den vej, at, at jeg kommer ind på Porsche og bliver indsat der, ikke? Jo. Så, så det var den samme, altså den her mand, som tog mig ind med BMW, tog mig så videre, og det er det her med at ikke at brænde Mm. Det må jeg bare sige, at, at det har jo været sindssygt vigtigt for mig i min karriere. Ja. Kan du ikke lige forklare, altså, hvad er det præcis, du kommer ind i? Fordi jeg tror, hvis jeg ikke tager helt fejl, så er de meget øh, inkarnerede. Øh de er meget øh, inkarnerede motorsportsfans, de ved udmærket godt, hvad du snakker om. Men de fleste, der er sådan, er, måske øh, har normal interesse inden for motorsport, mm. de kender jo alle sammen Formel 1. Ja. Men, men det, du kører, er lidt mere hardcore og, og lidt mere for, for de dedikerede fans, det, ikke? Jo, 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 det må, det må man sige. Altså, det er jo mindre eksponeret end Formel 1, meget mindre. Um, jeg er jo, altså, da jeg kom ind på Porsche, var det jo sådan en one-make-series og ikke særlig eksponeret overhovedet. Da jeg så bliver fabrikskørt, der bliver jeg sendt til USA. Øhm, og kører noget, der hedder IMSA Series. Så det er en amerikansk elementserie, faktisk. Ja. Øh, det er nok det, man vil kalde det i Danmark. Øhm, og, og køre nogle legendariske løb derovre, med, med nogle rigtig gode racerkører. Øhm, der går så et år, så sender de mig, så eller der går et halvt år, så bliver jeg sat i den her lmp bil og tester. Øhm, nogle gange, og egentlig øh, kæmper om sædet med Nico Hulkenberg, øh, efter et halvt år. Men øh, hvem siger du? New, Nico Hulkenberg. Okay, han kørte det også, før han kom i Formel 1? Nej, nej. Det var mens han kørte Formel 1. Okay. Han jo Le Mans I den, jeg kæmpede om det sæde, som faktisk, hvor bilen ender med at vinde Le Mans. Ja. Øh, men han havde allerede en kontrakt. Det var sådan lidt nemmere, når du er Formel 1 kører, så, ja, så skriver, Hvor jeg altid følte, at jeg skulle sådan teste mig igennem ja. situationen. Ikke? Øh, det sjove var, at vi var mere eller mindre lige hurtige i de første omgange. Han kom fra en Formel 1, og jeg kom fra en Carrera bil som var det lidt noget andet. Ja. Øh, men, men ja, så der skete rigtig meget på et halvt år. Lige pludselig, så, så, så igen, tingene de går bare en retning lige pludselig, det er jo fra uh, zero to hero, eller hvad man nu vil kalde det, og omvendt, mm. uh, og sådan, så kom Roger den anden vej igen, og så er så, så karrieren på den rette vej igen, ja. uh, og um, så det er jo egentlig om, om på, til, til Le Lemang. Uh, Le Mans er egentlig det, som Porsche uh, stiler efter, det er det vigtigste, det er det eneste, de går ud på, det går ud på for dem, at vi skal vinde Le Mans, Mm. Øhm, selvfølgelig er der nogle serier nogle andre løb, som også er vigtige, men egentlig er alt bygget op for omkring. Vi skal have øh, sejr nummer 20. Overall victory number 20. Det ja. er jo sådan, fordi vi er den mest vindende manufacturer på det mange. Og det, det er ligesom det, vores brand identity er på for, for Porsche, tror jeg. Så det er lidt den vej, vi går. Det er 24 timers løb. Det er det korteste løb, jeg kører om året, det er 6 timer. Mm. Vi er tre medkører øh, det vil sige mig og to andre som så skiftes, øh, som regel er det to timer af gang. Det kommer man på lige løbet og, og så videre. Men det er jo det her langdistance, altså det lange sejtræk, som før i tiden var måske mere, at uh, bilen skal ikke gå i stykker. Nu bilerne bare lavet så godt, så at de, går skal, ikke i de går ikke i stykker. Du skal mm. køre lige så hurtigt, du kan, bare hele tiden. Hvordan er det så at gå fra, at du selv er ligesom øh, øh, den sole-alone-stjerne i det her, mm. hvor du, nu skal du lige pludselig dele øh, sædet med to andre, Hvordan var den omvældning? Jamen, jeg tror egentlig, at det er også noget, som jeg ikke har tænkt så meget over, og andet end, at oh, ja, nu skal jeg dele holdninger, og bil og setup, og hvilken vej skal jeg gå med setupet og med andre. Det var meget sådan en... Øh, det var ikke en frygt, men sådan et, hvordan skal det blive? Det var en, en ting, jeg tænkte over meget. Uh, men man fandt så hurtigt ud af, at det egentlig er rart at, at dele gode ting med andre. Mm. <laughs> Sjovt nok <laughs> ja. er det sådan i livet, ikke? Jo. Uh, og, der, og det må jeg bare sige til, se tilbage, at ikke fordi, at jeg ikke kunne gør det med min familie eller med teamet før, men jeg tror egentlig ikke, at jeg er en, en person, der, eller jeg ved, at jeg er ikke en person, der råber højst i, i lokalet. Mm -hmm. Så det var egentlig ikke noget, jeg sådan nød sindssygt meget at være øh, den, der vandt, øh, og så øh, ikke havde andre at dele med andet end, at, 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 end dem, der stod bagved. Altså selvfølgelig lige så meget kan du til dem, men det er som om, at det er mig, der er sådan lidt stjerneshowet, hvis man kan sige det, som du lige sagde. Og det må jeg bare sige, at i endurance racing, hvor du har teamkammerater og og selvfølgelig også teamet bagved, men teamkammerater, du kører med bilen, det giver en, en, en synergi, hvor det er meget fuld altså det, her, det, det har vi gjort sammen. Ikke? Og en, en form for en lille familie i, i det kompetitive øh, verden, hvor jeg stadig skal køre om sædet i forhold til min teamkammerat, Men hvis vi vinder, så, så er der ikke nogen af os, der smutter. Så det er en fed synergi. Der er jo forskellige. Nu har jeg, jeg har selvfølgelig lavet lidt research, selvom jeg egentlig godt kan lide, at podcasten skal være sådan lidt. jeg skal stille en masse dumme spørgsmål. Så er det alligevel lidt avanceret det her, fordi der er jo ikke bare. du, du snakker om, om den her LMP-bil, ikke? Mm. Der, der er jo flere klasser af de her biler her. Der er så vidt jeg ved, tre klasser lige nu. Ja, der er forskellige lidt biler mange. der. På det mange, ja. mange, ja. Kan du ikke prøve at forklare lidt om, hvad, hvad de forskellige klasser hvad, hvad det er for nogle biler, og hvorfor egentlig? <clears throat> ja, øhm... Um Hvorfor måske den sværeste? Men øh, <laughs> øh, jeg kører i det her en Porsche 963. Det er en kategori, der hedder Hypercar. Uh, det er det nye LMP1. Ja. Så det er en prototyp, basically. Det, den, skal, det, den har ikke så meget med virkeligheden at gøre. Den har faktisk mm. ikke noget med virkeligheden. Altså bilerne på gaderne. Uh, andet. Det ser helt crazy ud. Ja, altså, det er en er form for rumskib at, at, at se på i hvert fald. Uh, men en fed bil. Uh, 700 heste uh, omkring ja, 1000 kilo. Øhm, og øh, den er lavet til, øh, altså på, til lang distance, basically. Så dækkene er også øh, nogle dæk, vi nogle gange skal køre to timer med dem. Du kan se, at lidt nogle gange skal køre de 10 omgange. Ja. Øh, så alt er ligesom, at bilen skal holde i 24 timer. Og, og, på den her måde øh, er det alt lavet til, at det skal kunne holde, men mm. på fuld, fuld skrald, altså presset til det yderste. Er det Michelin-dæk, der bliver kørt med dig? Øh, ja. ja, i min kategori er det Michelin, som, hvor de laver en speciel dæk, og de selvfølgelig også prøver at presse barn omkring, hvad, hvad kan vi gøre for? Lige nu er det jo meget det her med, øh, hvordan kan vi få dækken til at holde længere? Hvordan kan vi få dem til at være fair, bruge færre? Altså klima mm. øh, tanken at, at vi skal prøve at gøre det her lidt mere sustainable. Kan vi finde nogle teknologier, som kan, øh, kan bruges andre steder? Og samtidig skal de også performe jo. Og performe. Ja. Det, er, det er super, mega avanceret dæk. Altså det lyder så, så simpelt, men det er mega avanceret. Der er rullemodstand, modstand, der er larm, der er, der er slid, der er sikkerhed. Hvis vi, hvis vi prøver at tage noget uh, til uh, sådan lidt mere, uh, der kan bruges i, i virkeligheden eller til, mm. til hverdagsbrug. Men ja, det er så den kategori, jeg kører. Det er den hurtigste bil. Og så er der noget, der hedder LMP2. Uh, det, det er også en prototype, som egentlig ikke har noget at gøre med nogle brands, der kan relateres til på gaden. Det kan uh, hypercar. Det er alle som brands, hvor det har en bilfabrik en bag, mm. hvor at uh, det her det er mere um, sportsligt, sportsmateriale, ja. uh, der kan bruges til at komme kamp med. Uh, og så er der uh, GT-klassen, som mm. det jeg kommer fra. Og det er også relaterbart til mest relaterbart vil jeg sige er noget overhovedet til det der køres på gaden altså for eksempel Porsche vi har en GT3 Uh, vi kører med i år på Le Mans, mm -hmm. som er, ligner meget min egen bil, faktisk. Ja. Og, og, og det er jo også der, hvor der er noget brand identity, der kan køres fra, fra det ene til det andet. Som jeg jo lige så, altså jeg bare lige at sige, at uh, Porsche GT3 RS er, er min mm -hmm. drømmebil, så ja. uh, jeg stod uh, lige da du kom i dag, stod med et kæmpe smil på læben og kæft, det er, det er med, min chef, det der. Ja, jo, det er en fed bil. Det, det er al... nogle fede perks, der følger med at, <laughs> med at køre på Porsche, ikke? Jo, altså det, det er nok ikke det værste brand, vil Nej. jeg sige, og og, og været meget, Altså det er jo sindssygt fedt at, at, kunne komme og have sådan noget her til hverdagsbrug, men jeg må så sige, at det bliver jo så også hverdag. Ja. Altså nu har jeg været i Porsche i 12 år, og, og det er ikke fordi, at jeg ikke nyder at, at køre sådan nogle biler, men, øh, men egentlig så, så, bliver de jo ikke brugt til, til deres maksimale på en sådan en gade overhovedet. Mm. Æ, så, så det er jo begrænset, hvor meget joy man får ud af at køre sådan en anden, end at der er mange, der kigger på en, når man kører. Det er det. <laughs> så det ved jeg ikke, om jeg er så, så glad for, men, øh, men Altså, den lyder jo godt. Og... Det, det, er det, det er jo ikke opmærksomheden, du kører dem for, det er jo på grund af nej. bilens egenskaber. Og... Jo, ja, ja, lige præcis. De fleste i hvert fald, og specielt Porsche-entusiaster og Porsche-fans, det er jo meget det her med, at man tager sin gadebil og kører den på banen, og så kører man hjem igen i samme bil. Ja. Det kan den holde til. Det er det, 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 det som man kan sige, at Porsche er meget kendt for. Uh, nu er der også flere brands, der er kommet efter den, men jeg, jeg, vil, jeg, vil, jeg tror ikke, jeg lyver, hvis jeg siger... At der i hvert fald 10 år, hvor måske Porsche var det eneste brand, der kunne, du kunne køre hjemmefra i din Porsche GT3, køre på banen hele dag, ja. smadre bilen mere ja. eller mindre, og det gør du så ikke. Det gør mm. du netop ikke. Du kunne køre hjem i den, samme dæk, samme bremser, det hele. Hvor alle andre, de holdt og kogt bagefter, og kunne ikke komme hjem, og de skulle på en, på, på en uh, trailer bagefter. Ikke? Og, og det, er jo, jo. det, er jo, det er der jeg synes der er fedt ved, ved Porsche brand, og det, og det er, meget sports relaterede uh, produkter. Mm. Er det sådan, nu tænker jeg, fordi jeg, jeg, ser jo, jeg kommer til at relatere lidt til Formel 1, fordi det er det, jeg har set mest. Øh, og i Formel 1, der har man jo set, at nogle gange så, øh, så kan penge jo købe sig til, at du kan få et sæde og, og få lov til at deltage i de her øh, racer. Man har jo set det lidt med. Øh, men de giver så af og så er der, så er der Stroll fra for mm. Fredrik Martin, hvor deres fædre ligesom har købt dem ind i sporten lidt. ikke jeg kan ikke at sige, at, at de ikke har talent, for selvfølgelig kan de finde ud af at køre det, men de, de er i hvert fald blevet købt ind. Ja. Sker det også i, i, i Sportcar Racing? Øh, ikke i det jeg laver. Nej. overhovedet. Øh, og siden jeg kom med Porsche, der har jeg kørt altid en pro-kategori. Altså, hvor det, du kører for et fabriksteam, enten var det BMW nu snakker Porsche, Corvette i USA er også meget, um, Aston Martin, Ford, der er mange af de her, hvor det er fabrikken selv, der kommer og kommer med et hold, altså et eget hold, og, hyrer hyre kørende. Mm. Du kan ikke betale derfor at komme ind der. Nej. Det er dem, der siger, har du lyst til at køre hos os? Her er en kontrakt. Og så kan du vælge, ja nej. Så finder man selvfølgelig en, du kan ikke købe dig ind der endda, overhovedet. Nej. Det er sgu da mega fedt, at man ikke kan det. Jamen absolut, ja. Ja, men det er, så også, det er jo også vigtigt, at, at de her elige bilfabrikker, de holder sig i skinnet, mm. fordi der er masser, der er penge til det. Altså der er masser. En sæson i Formel 2 er 2 millioner euro. Det, det, er, det er meget rart at få indkasseret, og de er jo ikke dårlige kører, dem der kører i Formel 2. Nej. Altså de er jo gode, rigtig gode. Ja. Selvfølgelig er der nogle kvaliteter, de skal lære ved at køre endurance racing. Det er ikke bare plug and play, mm. men de har jo farten, de ved, hvordan man kører en bil hurtigt. Og måske ikke, at de kan lære de andre ting også. så, ja. uh, så so, so det ville også være rart at få et par millioner med ind der samtidig. Uh, men det er jo den der stamina, som er vigtig for, for brandet at have, hvor vi siger, at vi bruger alligevel ja, en milliard på det her. Vi har ikke behov for dine millioner. Og vi, vi skal egentlig bare have de kører, vi mener er bedst. Så det er jo fedt, og, det er også... Jeg vil sige, det er også derfor, at man, man har noget, noget, noget fedt race i det, jeg laver, synes jeg. Det er, at jamen, specielt på Le Mans, Mm. så er der nogle gange øh, nogle af de andre, mere anerkendte kører, måske på grund af promotion eller på grund af selvfølgelig karriere, men også i, hvor de kører i kategorier, som er mere promoted, øh, som kører med. Altså for eksempel Nico kørte jo med i, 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 LMP på et tidspunkt, mens han kørte Formel 1. Det var meget, det synes jeg var cool. Øh, og så har vi også en masse indikar andre kører, som kører andre ting, som gerne vil køre med på, på Le Mans, og, og de, de mm. løb, som jeg kører, Daytona, øh, Ja, som, som jeg også kører, øhm, fordi at det, der er højt niveau, mega højt niveau, mm. men så er det som om, at der samles de gode racerkører rundt omkring fra lige der, ja. og, og så, så kører vi om kap, ikke? Og, øhm, og det, det tror jeg også, at jeg har en stor rolle i det, at de her fabrikker, de kun har professionelle, rigtig dygtige kører, mm. som er, bliver spurgt om, du har lyst til at få penge for at køre i deres bil. Ikke noget med at jeg kan købe mig ind. Okay. Uh, så det, det, er, det er jeg selvfølgelig glad for. Det, det er klart, at det vil udsætte mig lidt, hvis de begynder at tage imod penge for at køre. Det er det... måske også derfor, at, at fanbase måske er lidt mere hardcore inden for det, og at, at man har jo set, at Formel 1 har jo virkelig taget fart efter den der Netflix-serie, der er kommet med, ikke? Øh, hvor jeg ser rigtig mange hardcore-fans, hvis man ikke ved, hvad det her er, øh, og man bare ser Formel 1. Altså de helt hardcore, de, de, de ser jo det, du laver. ikke? Jo, jo, jo ja, og, og det er, jeg vil sige, at skulle ligge i telt på lidt mange, mens 60 racerbiler fiser møderne på dig um, i 24 timer, i en form for sådan en festival øh, festivalswipe øh, og lugt og Steve englænder og sådan noget, ja. der skal du være, der skal du det. Altså, mm. øh, øh, ikke fordi jeg ikke selv synes, at det, det kunne være sjovt at skulle være med på den måde. Det har jeg jo selv været, da jeg var meget ung. Øh, men, men du skal vilde det. Øh, hvor at Formel 1, så kommer du ned, og så bor du et par dage, og du kan tage tilbage på hotellet og få nogle drinks, eller whatever. Det kan du bare ikke rigtig på lidt mange. Mm. Fordi det er så stort et areal, og det er svært at komme ind og ud. Vi, har 300, vi havde 330.000 tilskuere sidste år. Uh, du kommer ikke bare ind og ud af den her bane. Er, man bor på banen, ikke? Oh. Uh, og, og det samme, når du skal se løbende, de er lange. Altså, det er lidt en, en tour de france, ikke? Man skal, uh, man skal sætte på og... man skal vilde det. Mm. Ikke fordi jeg siger, at der ikke er rigtig mange fans til Tour de France, det er der. Men, men det er lidt, sorry, men noget baggrundsstøj, der står i noget tid. Nå, nu skal vi ja. se med her til slut. Ikke? Og det er jo lidt det samme. Og det tror jeg er sportskreden, hvor man kan sige UFC, som jeg synes er mega fedt. Øh, der sker noget med det samme, og det, det går også nogle gange rigtig hurtigt. Lidt for hurtigt, med at det er færdigt. Mm. Og det kan formulere formule også lidt, selvom jeg synes måske endda nogle gange, det er lidt for langt. Halvanden mm. time, der kan jeg godt lukke et øje eller to. Øh, en gang imellem, ikke? Ja. Æ, Men det er mere sprintorienteret orienteret Og, og ligesom fodbold, fodboldkamp. Mm. Det kan man godt lige holde til halvanden time, ikke? Jo. Æ, og så det er mere spiseligt, ja? Ja, det er mere spiseligt, og det tror jeg, det er måske lidt en udfordring, som altid vil være der mm. med det, jeg laver, ikke, hvis man skal gøre det mere interessant for ikke bare nørderne. Ja. Ja. Hvordan er det sådan med forberedelsen op til sådan et, et lemangeløb? Fordi altså, det, er jo, det er jo mange timer, du skal ud og køre af gangen. Øh, jeg, slet ikke, altså jeg kan jo slet ikke forestille mig, at jeg har lige været oppe øh, for, for en tid siden øh, op i Norge øh, med noget ice drift racing med, med Tesla, ikke? og der skal man have noget fokus i bare en time, to. Ikke? Der kan jeg godt mærke efter, at okay, min hjerne er brugt, ikke? så jeg slet ikke forestille mig, at man skal sidde ude i noget helt andet, mm. som er meget mere avanceret i så mange timer. Træk. kan du ikke prøve at fortælle mig, hvad er forberedelsen, og, og hvordan, er, sådan, hvordan bliver du ved med at holde fokuset? Ja, men jeg, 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 tror, du er inde på det helt rigtige her. Uh, det er jo det mentale, der er driver værket. Og det er det i, i motorsport i sådan grad, at, at det er jo det hele, det er den performance, du har. Men mindre din krop ikke kan trykke hårdt nok på bremsen og dreje i ja. så så er det jo det, der sidder mellem øerne der, der driver det. Uh, selvfølgelig skal du have en vis fysisk form til at kunne gøre det, som sagt, men det er jo evnen til at kunne forudse og prædikte, og den her fokus, som du snakker om, holde den hele tiden. Uh, det er jo ikke bare sådan, næste omgang. Nej, det er jo næste, sving, næste gearskift. Du skal ramme rigtigt. Ja. Det er jo hele tiden. Og så er der lang tid. Du kan slappe af selvfølgelig, når du bliver vant til det. Mm. Uh, altså vi har, vi har i, i min racerbil, uh, vi kalder det shift beeps, så jeg har i radio i ørene, og så har vi et system, der går ind og siger, nu skal du skifte gear, så siger den lige bip så vi okay. behøver sikkert ikke at kigge på noget, ja. så, så der, der kører den på automatikken ofte bare dip di, og så får den ikke jo. et skift, så det prøver man selvfølgelig at inkorporere ja. i, i bilen, for at det skal... Det får hjernekapacitet, ikke, altså du kan have ja. fokus på alt det, ja, det vigtige. Ja. ja, lige præcis, hvor kører vi hen, ikke, uh, men hvordan træner du dig op til det her? Jeg tror, det er den bedste måde, ja, den måde, som jeg blev god til at være i det, og så god som muligt i længere periode, det er netop at være afslappet i det, hvis du har prøvet, hvis du har... Gået til en sport, eller gået til noget, der er mange, der spiller padel for eksempel. <laughs> ja, øh, altså, rigtig spiller, mange. Ja, øh, i hvert fald i Danmark. Og, øh, og så lige pludselig bliver du god til det her. Ja. Men hvis du så skal ud og spille håndbold, du føler, du er god form, fordi du spiller padel måske. Mm. Hvis du skal ud og spille håndbold, så bliver du smadret efter fem minutter. Ja. Du er i god form, men det er du så alligevel ikke, eller hvad? Mm. Men det er også... Den her hjernekapacitet, som lige, pludselig, lige pludselig bliver øh, overstimuleret. Øhm, og det er også det med race. Du kan meget nemt blive overstimuleret i en racerbil. Øh, og og du, bliver, du, du kramper jo op. Ja. Du sidder tens. Men hvis du kan sidde i det, helt afslappet, så har du kapacitet til meget mere. Altså meget, meget, ja. meget mere. Og, og det er jo så der, hvor vi begynder at snakke. Hvordan forbereder man sig? Jamen måske din dagligdag, privatlivet. Hvis du har det godt der, så er du god på racespinden også. Sådan har jeg i hvert fald haft det meget. Uh, og ja, altså uh, være afslappet i det. Det er jo selvfølgelig noget, der kommer med erfaring, men, mm. men du kan også sætte dig selv op til noget. Du kan giver dig selv op til noget, hvor du skal altså, gas ned, ikke? Ja. Uh, det lyder helt surrealistisk for mig, når du siger afslappet i det. Det, det vil lyder, gerne, lyder vildt, ikke? Det. Med alle de g -kræfter og så kræfter der er i det. Altså, så lyder det vildt, at man... Men, men jeg, jeg, jeg forstår, hvad du, og du mener. Kører jo, ja. Og du kører jo ja, om tiendel, hundredele og andre på banen. Jeg overhaler rigtig mange på på, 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 hver, på hver omgang, fordi vi er den hurtigste bil, de her multi-class multi races, ikke, som jeg kører. Og du skal overhale på det rigtige tidspunkt hver ja. gang, og det skal du også have styr på. Ja. Jamen der er risk reward, ikke, fordi at vi kører mod uret. så hvis jeg venter til næste sving med overhaler mere, jamen så har jeg jo tabt tid mm. allerede nu, ved jeg i det her løb. Så hvornår skal jeg tage den her? Altså det er risk reward øh, afstemning hele tiden man tager, og det er jo også noget, det er jo virkelig det, jeg tror i det jeg laver det er altafgørende, for at kunne være god på hen over en sæson, måske også hen over øh, lang, lang tid, hvor du ikke bliver smidt af et hold, fordi du dummer dig, simpelthen. Ja. Altså du kommer til at være for risikovillig, eller du, du kører ind i nogen og laver skader. Mm. Uh, så fokus er alt, uh, og, og ja, hvordan bliver du god? Så det er det, det her, hvor jeg siger, jamen, det tror jeg simpelthen, at du har kapaciteten til at kunne være afslappet, har kapaciteten til at være fokuseret så længe, fordi hvor mange kan være fokuseret i fire timer i træk? Helt død fokuseret. Meget, meget få. Nu har jeg lige siddet i en simulator i forgårs i Tyskland, og der sad jeg fra 8 til 5 om eftermiddagen, mere eller mindre. Og det er jo sådan, med en simulator, der er jo ikke nogen pause. Det er jo bare enter, uh, restart, nyt setup, kør igen. Ja. Det er hårdt. Det kan jeg godt forestille mig. Uh, fordi din hjerne bliver fuldstændig... Uh, altså, det er jo der, hvor ingeniørerne, de elsker det, ikke? For de sidder bare der med computeren bagved og sådan, nå, nyt ja, ja, ja. setup, kør igen. Nå, nyt setup, kør igen. Det er jo ja, ikke altid værd, det Køben. der simulator der, det er jo også noget, noget du sådan ligesom, jeg tænker ikke, at de var særlig gode i, tilbage, hvor du startede. Nej, det var, det, var det var noget møg. Ja. <laughs> det var noget rigtig møg. Uh, altså, jeg vil sige, jeg brugte faktisk lidt for at komme fra go-kart af mm -hmm. til, uh, over til racerbilerne, for jeg kendte jo ikke nogen racerbaner mm. overhovedet. Eller flowet, eller noget som helst, så det var egentlig fint. Jeg havde noget, et, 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 ja, man må nok kalde det et spil nu, men ja. uh, noget, der hedder Race 07. Uh, hvor, det, hvor grafikken var god, banerne var gode. Det var nok det første, hvor, hvor man ligesom kunne bruge det lidt. Ja. Uh, og der kunne jeg ligesom få en føling af, hvad er det her for noget. Men det var det eneste. Uh, jeg vil så sige, Formel 1 Teams har jo selvfølgelig også allerede på det tidspunkt haft ret god uh, model for at kunne lære i simulatorerne. Uh, men vi er jo et helt andet sted nu, uh, hvor at vi har de, altså banerne, du, du, du har i. I, I den her simulation, den bliver jo scannet. Mm. For eksempel, hvis du skal have Daytona. Jeg tror, det er 100.000 dollars for den her scanning, ja. øh, for at du kan sætte den i simulatoren, for at køre på den. Er det dyrt. Og sådan er det med valgbaner. Ja. Det er jo dem, der har licensen til den her scanning, og det gør vi på um, Og så, øh, så der er jo sindssygt meget at lære. Der er også noget, hvor man kan blive vildlægt, fordi at måske simuleringen er ikke 100%, altså eller den er aldrig 100%, men måske er den så langt fra, at du bliver vildlægt. Mm. Og der skal du kunne finde ud af, hvor står du her, ikke? og ikke kommer på det forkerte ben, når du kommer ud og kører i virkeligheden. Der var en, øh, jeg mener, jeg set en film med det på et tidspunkt, nu må jeg ikke hænge mig op på det, men der var en, som simpelthen var så dygtig til at spille, øh, jeg kan ikke huske, hvad spil det hed, mm -hmm. men øh, han var så dygtig til at spille, det og spille at han simpelthen blev, øh, blev øh, tilbudt en øh, kontrakt, og muligheden for at prøve at komme ud, og køre en rigtig racerbil, ja. og det lykkedes også for ham, mm. øh, og jeg mener, han havde et meget berømt crash, på ja. Nyhjørbørnringen. Ja. Hvad var det, han hedder? Øh... Nej, men jeg kan huske det. Nej, jeg det. Men, ved, jeg men det er da ret vildt, at man kan gå fra at øh, bare sidde i, i simulatorspil til nu at komme ud i en virkelig racebil, så kan man fandme også finde ud af det. Ja, ja. Jamen, det og de her professionelle simracers. Ja. Vi har også et team i Porsche. De bor i der er fem gutter der er blevet sat ind i et hus i Tyskland et eller et andet sted. Og så skal de bare køre fra ja, til morgen til senere aften. Altså det, det er så Porsche der investerer i det her, hvor de så er ansat til at gøre det. Uh, altså, ja, jeg, vil ikke. jeg kan ikke følge med dem Nej. overhovedet, de bliver selv i den der simulator og så kører de fremme. Uh, slet ikke. Altså kun i simulatoren, ikke? Jamen, ja, altså, ja, ja. Det, øhm, men det er også, jeg, jeg mangler jo den her feeling, som jeg får begivet kræfter og Lyd, altså lyden er der jo selvfølgelig, men der er bare mm. nogle ting, du ikke får med. De her sanser bliver jo ikke stimuleret på samme måde, som når jeg kører i racerbilen. Kan, kan man ikke få nogle simulatorer, hvor der er, der er jo, det der G-kræft? Jo, øh, det kan du godt, men... Men det er ikke det samme, eller? Øh, det, altså, der er jo mange aspekter af, af en racerbil, som man ikke helt måske tænker over, øh, når man ikke har prøvet det før. Mm. Der er noget, der hedder chattering, altså hvor dækket. Det er ligesom, du kan have understyring, overstyring. Øh, nu er det lidt lidt øh, nørdet, men for, ja. overstyring, altså når du understyrer, så betyder det egentlig, at du drejer ind i svinget, men fronten på bilen er ikke særlig stærk, det vil sige, den understyrer. Du kører for hurtigt ind i svinget, så mm. så det er faktisk fronten, der giver op først. Uh, det kan du også med er, bare, det er bare overstyring, det vil sige, at du kører ind i svinget, og du drejer ind, og så kommer bagenden, fordi bagenden er for svag. Ja. Og det er ligesom der, man prøver at finde balance mellem overstyring og overstyring til noget neutralt for at få den optimale, hurtige bil. Det er ikke altså lige det, det, der gør det. Um, og så er der noget, der hedder chattering. Det er, når dækket ikke er i den rigtige operating window. Det vil sige, at det er for koldt. Mm. Og, og så øh, får den så, så, det kan du have understyring, men det er fat, og så slipper det. Fat slipper, så den gør sådan en... Drrr. Det, kan du ikke, det har jeg endnu ikke prøvet i en simulator. Det er, er, de, er sådan nogle ting. Øh, kan du ikke få op, og der skal du have føling med det, og du skal vide, og hvorfor, når det så også sker, så kan du også få noget, der hedder graining, som den Formel 1, øh, menneskerne ved, hvad er. Det er, når surface temperature i forhold til core temperature i dækket mm. er for stor, så får du graining. Øh, og det er jo som, hvis du ikke putter energi nok i dækket, og så videre, og der er bare nogle ting i en simulator, hvor den bliver limiteret. Noget helt andet, som også er svært at simulere, det er hver forhold. Dæksled og vægt, øh, vægten af bilen for hver, hver når du kører den en lang tid, så bliver den jo lækker, lettere og lettere, fordi du brænder benzin af. Klart. Vindmodstanden ændrer sig fra sving til sving. Simulatoren, den er, den, den, er der ikke endnu i hvert fald. Ja. Og der, der er nogen, der vil blive forskrækket eller ikke forskrækket, men overrasket, når de så kommer ud i, og kører en racebil og siger, hvorfor, hvorfor, kører, hvorfor kører de af her? Men mm. vindretningen har ændret sig ikke? Det her naturlig racerinstinkt Som altså man, man bliver nødt til at have Det er simpelthen en key factor at, uh, Der er mange ting man kan lære i en simulator Man kan ligesom få alle grundtingene Men når, mm. når det er ude på racerbanen Så er det bare det her naturlige instinkt der Ja der ikke... og jeg tror den her tank, tanken Om at være open minded hele tiden Altså igen det her med fokus på Detaljerne på det næste øh, Dækkene bliver slidt mm. Lad os sige det fordækkende eller bagdækkende øh, Jeg ved jo så næste gang alt efter hvor meget slid vi har på den her bane, i teorien kan, skal jeg køre langsommere i svinget næste gang jeg kommer til det, fordi dækkene er blevet dårligere. hvis jeg prøver køre samme hastighed, så overkører jeg. Mm. Og hvis jeg overkører, så overstyrer jeg, understyrer så kører jeg langsommere. Og det skal man hele tiden have med. Ja. Øh, så, og, og, det er derfor, man skal være på duberne, man skal være øh, sådan open-minded til, okay, eller at tænke fremad, hvad, er det, hvad sker der her i situationen? Øh, Altså, på den måde er det øh, øh, lidt svært at forudsige alt, men man kører meget på instinkter og ryggrads øh, sådan erfaring. Ja. Michael, i, i 2018 der vandt du uh, GT Pro klassen ved 24 timer Mans. Mm -hmm. Hvad betyder det for dig? Jamen det var det var, det var det var det var meget stort at sige det, men jeg, var, jeg skulle til at sige life completion ikke? Altså, jo. Det var jo altså noget jeg havde sådan set, drømte om, efter jeg kom ind med Porsche, det var ligesom, det var målet, når man kom ind med Porsche, så er det det, man skal, altså det er derfor, du bliver ansat, mm. uh, og så følte man lidt efter den, måske, den sad stadig i mig, den der nedtur, jeg fik, som var, var du, er du god nok, egentlig, det kan godt være, du har været så god i alle de år, men når det så endelig gælder, er du så god nok, ja. og selvom, det burde man slet ikke tænke som, øh, vil jeg sige, øh, som egentlig, øh, men jeg for du skal ikke køre dig selv ned, du skal prøve at køre dig selv op, for ligesom at, at give dig der maksimale, for at have den her confidence til at komme ind i det med, med, med noget power, ikke? Og, men der har jeg bare altid været meget realistisk omkring. Måske lidt for sådan, kan du nu også det? Øh, men at arbejde hårdt derudfra måske også, så det er jo både godt og skidt, tænker jeg. Men her fik jeg virkelig ligesom opfyldt det der øh, tomrum, måske, jeg havde skabt for mig selv. Mm. Med, at er du nu også så god som du render rundt og tror du er? Eller andre tror at du er. Øh, og øh, der vil jeg sige dagen efter, Eller man er helt smadret, helt balleret og specielt fordi der er en kæmpe fest efter. Ja. <laughs> øh, og du er dehydreret, så det, det er en rigtig dårlig mix, men øh, vågner dagen efter. Og der må jeg sige, det er nok det eneste, og den eneste gang, jeg nogensinde har vågnet op efter løb, hvor jeg tænkte, okay, jeg er glad. Uh, og det er så mærkeligt at sige, mm. men det var sådan, nu kan, nu kan det hele gå ned, når vi hjemme, og, hjem, og ja. vi kan stoppe i morgen. Følelsen, mm. selvfølgelig er jeg ikke til det. Uh, og, you made it, følelsen. Nej, ja, aldrig, ja, på en eller anden måde, altså for mig selv. Mm. Uh, og ligesom... Sådan, ja. Men det er jeg, da også altså, kæmpe stort jo. Altså, jamen, jeg var sindssygt stolt, tror jeg. Mm. Lige pludselig, man kan altså, kalde sig selv, stolt af sig selv, ikke? Jo. Uh, selvom pff, det er jo op til en selv at, at vurdere, om man skal være det eller ej. Du har Men, brugt så mange, altså, du, du har nærmest brugt hele dit liv på det, ikke? Ja. Altså, jo. Du ved, og så kommer øjeblikket op til det her, og så nu skete det endeligagtigt, ikke? Ja. Så det måske en forløsning. Absolut. Og, og også sådan lidt, uh, man gør det for sig selv, man gør det for det team, man kører for, man kører det for sin arbejdsgiver. Uh, og, og måske også for alle dem, som har troet på en, egentlig. Mm. Selvom det ikke rammer dem day to day, men, men øh, der, det er da klart, at hvis der er nogen, der følger en, og, man, og de håber på, på mig, så, så, gør de det også, så gør de det da også en glad i deres vedkommende, vil jeg sige. Så det, det, det er sådan en, en lidt bredere, øh, bredere øh, øh, glæde ja. end nogensinde før. Uh, og svært ved at opnå samme følelse igen, vil jeg sige. Selvom mm. jeg har været heldig at, at, gøre det godt efter, selvfølgelig også, men, men det var bare mega fedt, og det var også der, hvor det var sådan, at nu gav det hele mening lige pludselig. Ja. Men, <laughs> hvordan uh, fungerer det sådan under de her ræs? Altså, hvor mange timer kører man ad gangen? Jamen, det kommer meget an på løbets udfoldelse. Uh, normalt vil man sige uh, to, timer. to timer, to timer, to timer, to timer, og så og bare man, ja. Uh, men det kommer aldrig til at være sådan, fordi Nej. så er der safety car, så er der regn, så er der måske, er der sket noget i bilen. Og det gør så, at, at uh, man ikke vil pitte, bare mm. fordi der er gået to timer, hvis et strategien ryger i vasken. Eller vejret ændrer sig. Eller lad os sige, hvis du begynder at regne, mm. har vi den her kører i bilen, og han kører så bare videre. Hvis bilen, banen så ved at tørre op, så vil du gerne have, ved med at have den her kører i. Ja. Fordi hvis du sætter en, en kører i bilen, der ikke kender forholdene, der ikke kender til, hvor meget greb har vi her, så skal han ud og finde ud af det. Mm. Der mister du altså lige først lige to omgange tre, fire måske, alt efter hvor, hvor god du er, på at finde ud af, hvor er vi henne her, måske også et eventuelt risiko på, på et crash eller noget, så, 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 så sætter man den her køre i en, en time mere, fordi at ligesom optimere det her med, at vi skal ikke ud og finde nogle grænser, vi skal ikke ud og lære noget, vi, vi øh, tager den fordel ved at beholde den her køre i, så tager den lige en time mere, det kan så også være, det bliver en fjerde time, fordi værnet været skifter så meget. På et eller andet tidspunkt skal du så skifte, mm. og så må man sige, okay, så er det en, og så må du finde ud af det. Ikke? Uh, så, så, der kan dynamikken lige pludselig ændre sig med det samme. Uh, og det er også derfor, at midt om natten, det er det værste. Mm. Hvis der er sket meget i løb, vi har jo det her, de her time schedules, hvor vi nogenlunde ved, okay, her skal jeg køre. Ja. Uh, så prøver du at sætte væk ud til, hvis du overhovedet kan sove, så prøver du at sætte væk ud til, sådan, så det passer med, at du er i pitten en time før, og er klar. Mm. Uh, men hvis der er sket et eller andet, så er du hurtigt gå to timer, senere. Så mister du lige lidt sov sovetid, ikke? Mm. Så, så, man sover aldrig rigtigt, fordi man skal heller ikke lige miste et, øh, uh, vel? Nej. Æ, så, sov, sov du under det løb der? Sov nok var det eneste løb, jeg nogensinde har sovet til. Okay. Jeg følte mig bare tilpas, tror jeg, i, i situationen. Mm. Æ... Den der du snakker om Når jeg siger rigtigt. sove, altså jeg, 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 tror godt, jeg kunne lave Jeg plejer at kunne lave sådan en powernap på pff, Kvarter ja. Og op, og så lige tjek Og så... Rad, fordi vi er altid en radio I, øh, vores motorhome, eller hvad, hvad vi må være i, mm. for at kunne komme i kontakt med teamet. Øh, eller at nogen kan komme i kontakt med os, eller øh, vi har som regel en fys i, i motorhome også, hvor vi så kan få noget behandling. Øh, men ja, det er meget rart lige at vide, hvad der foregår. Øh, og, det, og det kan godt være svært at afkoble helt, selvom det godt kan være nødvendigt også. Øh, men det løb, der er en eller anden grund, så der kunne jeg godt sove, jeg tror, jeg sov en time eller noget. Øh, og det er bare guld værd. Altså sov, eller søvn er... Ja. Søvn er i forvejen meget vigtigt. Ikke? Ja, og, så... og, og bare, ja, hvert minut, det tæller bare. Ja. Uh, og det er jo det igen med, med fokus. Altså, jeg må sige, jeg har også prøvet et par gange, hvor jeg, hvor jeg sidder i pitten, har mm. t på, skal i bilen, og jeg tænker, jeg er slet ikke klar til det. Okay, jeg kan ikke holde øjnene åbent. Og så er det som om, det op, så kommer bilen ind, ind mm. foran, og jeg løber over til den, skifter med min kører og så er det som om det bare, bum, så er det vågnet. Brug, brug et eller andet, uh, brug, må I bruge nogle midler, sådan noget, nogle koffeinpiller eller andre ting? <laughs> ja min bro, altså der, der vi er under samme uh, dopingregler som andre sportsgrene, mm. uh, så so, so der er jo en begrænsning for, hvad man, hvad man må bruge. Uh, jeg er helt standard vand- uh, og elektrolytter, og jeg kan godt få en headache, selvom jeg er hy uh, hydreret, altså, uh, og nok væskeindhold og alle de her ting. Uh, af en eller anden grund, så får jeg noget, noget headache, og så får jeg... Et eller andet af min læge, som vi altid har ved siden, som, som så hjælper øh, det. Øh, men hvis jeg ikke har, hvis jeg ikke har noget øh, hovedpine eller noget, så, så kører jeg bare vand øh, mm. og noget sportsdrik og masser af carbs og masser, altså bare masser med. Altså, ja. ens mave er smadret efter sådan et løb. Du spiser jo alt det, du kan. Du drikker alt det, du kan øh, i hele den der periode, når du kører. Fordi hvis det er et varmt løb, som det plejer at være, så sveder du bare mere, end du kan nå at få ind. Ja. Du, du sveder mere, end du kan optage. Hvorfor? Jamen, fordi det er over så lang tid. Uh, første, første gang du er i bilen, selvfølgelig ikke noget problem. Andet, heller ikke. Tredje, også godt. Fjerde, femte. Så begynder du bare at være så meget bagud på alt det der. Selvom du bare kører i munden af ja. uh, alt muligt, um, så kan kroppen ikke optage det simpelthen. Men maven den begynder altså at sige, hvad er det, du har gang i her, fætter? For du har heller ikke lyst til at overspise indløbet. Altså, er det du heller ikke. Mm. Um, så den, den, den Stor den... balancegang, alt det her, ikke? Ja, og, og der lærer du også, hvad du skal spise, og hvad du ikke skal spise. Og, og der har jeg fundet ud af, nogenlunde, hvad det passer til hvad mig. Hvad skal, skal man så spise, siger du? Ja, for mig, der spiser, jeg spiser pasta, og, og, og meget lidt altså, pasta med uh, tomatsovs. og så en masse kylling, og en pro, protein bare, ny og, ned, og, holder mig fra koffein, uh, indtil det sidste, Uh, fordi der er også en downside på den, ikke? Uh, den, den, slår lidt den anden vej. Så hvis du gør det sådan, når du skal i bilen der i to om natten, så vil du godt være, at det skulle ret lige være frisk. Så garanterer jeg for, at du bliver slagtet ja. om morgenen. Det er så mærkeligt, man er helt balleret kl. 11 om morgenen. Uh, og det er så mærkeligt, der er helt, at man burde være frisk. Man er vant til, at man er frisk, når lyset lige sådan... Mm. Det, den, den, rammer en rigtig, rigtig grimt. Så jeg prøver virkelig ikke at tage noget som helst, indtil det bliver en dag. Øh, igen, og så jeg kun har én gang i bilen. Ja. Altså, det er sådan et one-shot. <laughs> <laughs> øh, der er mange, der, der, der tager alt muligt mærkeligt for forskellige produkter, øh, mm. men, men jeg har bare fundet ud af, at det, det, det virker for mig. Og, øh, så er det også bare med at holde sig til det, ikke? Jo, altså. du kan hurtigt, altså det, ellers så skal jeg ud og teste, teste i en testsituation, mm. øh, og det har vi selvfølgelig også rig mulighed for, men, øh, men jeg synes egentlig, jeg kommer godt rundt omkring. Der er mange, der kramper, Øh, I bilen øh, Og det er heller ikke skideskægt Du har ikke så meget at gøre Du må Altså Du det i dig øh. Ja men Altså Hvis du kan forestille dig foden Ofte Det har jeg prøvet et par gange i hvert fald Så Inden her Mellem hæl og tær Så kramper man her Ja Og så skal du bremse du skal jo bremse, ikke? Jo, jo. Ja, og det, det, det kan så gå på i en længere periode. Og det er det, I har fysen til derude, så når I så kommer ud, ikke? Jo, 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 men, men det, det kan jo ske, mens vi kører, ikke? Og, og, og det, du må bare køre videre, ikke? Men det må ja. også være en rar fornemmelse, tænker jeg, at vide, at selvom at du har det sådan her, så alle de andre på banen, de har det ligesom du har det. Jamen, det, det, er, det er ikke sjovt. Altså, Nej. du har det og helvedes det. og du, du, der skal du jo så bare lægge den der på hylden, ikke? og ligesom bare og det er også der, hvor fokus kommer ind, ind igen. Hvis du fokuserer på opgaven, så er det som om alt det der, der gør nas, eller alt det der, der er ubehageligt. Altså, det kan også være, at man sidder i en bil, der ender er pisset i. Ikke? Ja. Øh, og og, og det, det må man så bare lige øh, glemme. Øhm, og ja, der er, det, det er sjældent behagelig oplevelse at komme ud, <laughs> ind i en racerbil og køre omkamp. Øh, så så det, det er jo mere at bibevare mm. øh, fokus på, hvad der egentlig er opgaven, og så glemme alt det der, der ikke er skidskægt. Ja. Øhm, og det tror jeg, det følger med med, hvor, hvor, hvor god tilstand er du i. Fordi hvis du er i en dårlig tilstand, så begynder du at tænke, at min nakke og min ben, og min, jeg er det hårdt. Og så har du ikke noget energi til at tænke på, hvor du skal køre hen mm. til sidst. Har, ja. har Porsche dominans øh, inden for Endurance Race? Ja, har vi historisk i hvert fald. Ja. Jeg, vil gerne, jeg vil gerne have, at vi vender lidt mere øh, i øjeblikket. Uh, Der er jo perioder, øh, hvor man udvikler... Man, man kommer hele tiden med nye idéer, nye biler, mm. nye koncepter øh, jeg vil sige, men i 63-projektet her, vi har lige under Daytona i USA, så det er skidt godt, øh, med den bil. Uh, men vi skal vinde lidt mange. Ja. Og der, der, har vi, der var vi ikke gode nok sidste år, mm. um, men det arbejder vi jo på. Og det er jo, eller mange, det er jo også det, Ræs, altså folk, de husker ikke. Altså, det, er jo, jo. det er jo den, der ligesom sidder i huskeren på, for de fleste, tænker jeg. Så det så må, må være den ab absolut vigtigste. Men det er den vigtigste. Ja. Altså, der er ikke noget, det, det er det, vores projekt bliver vurderet ud fra. Altså, basically. Um, og, um, og det er også fair. Uh, i, der, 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 historien er ligesom bygget op derfra, og um, der er noget brand value i det. Uh, og eftersom at, at, um, at vi gerne vil vinde mm. uh, og andre gerne vil vinde det, og det, det bliver kørt op til noget mere end, end bare uh, et 24-timers løb. Og historien, det er over 100 år gammelt løb, mm. um, som, som de, alle de store bilbrands har prøvet at, at være succesfuld hos. Ja. Og vi er så bare dem, der har vundet mest der. Uh, så, så det er jo også uh, lidt noget møg, hvis vi ikke beholder den uh, statistik. Det er klart jo. Hvem er Porsches uh, største rivaler? De store brands, uh, Toyota uh, fra Japan og, og Ferrari. Ferrari vandt sidste år, de var mega stærke på Le Mans. Toyota de er mega stærke generelt set um, så har vi ja lad os se altså jeg håber jeg håber jo vi vi kan komme op og kæmpe med dem i år um, mm. om, om sejren uh, vi skal jo selvfølgelig først lige ikke gå i stykker. vi skal vi skal være hurtige der er mange ting der skal der skal gå op i en højere enhed ja. uh, men men jeg tror vi har teamet til det jeg tror jeg ved jeg har branded til det men uh, men om vi, vi rammer den på dagen om vi rammer den på året er det også noget ikke altså det, det går jo op og ned i i perioder men forhåbentlig kan vi kan vi kæmpe med i år. Jeg vil lige stille nogle, øh, hvad jeg kalder dumme spørgsmål måske, så, for, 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 men jeg synes, det er interessant også for mm. Ikke? Øhm, hvem har de hurtigste biler, hvis man tager de her hypercars mod, mod en F1-bil? Jamen, det er en Formel 1-bil. Formel 1-bil, ja. den er mega hård. Jeg vil sige, det, det gamle øh, really mange. Det, er jo, det er, meget baseret på nogle wrecks, som man mm. siger, bilen skal være så lang, vej så meget, så mange, meget power-ish, må den have, downforce osv. Uh, og det er egentlig sådan Du må ikke rykke dig ud for det mm. Hvor Formel 1 det er sådan lidt mere uh, Det skal være så stor og så bred og så høj Og så veje så meget Og så gør du hvad, hvad du er Hvis mm. du kan lave 2000 hk så gør du det uh, Og Så meget downforce at, at Altså ja. Som du kan basically Der er nogle frie tøjler uh, i Formel 1 Som der ikke er det jeg laver uh, Så derfor er en Formel 1 bil uh, noget hurtigere nu End, end hvad hvor forskellen var lidt mindre før i tiden, hvor der var lidt flere frie på det mange. Ja, altså hvor stor er for, altså er det, sådan, er det mere 0-100 til af topfart? Altså, hvor, er Det er downforce. Det Altså ja. det her med, at du har så meget aerodynamisk tryk øh, på, på dækkene, øh, hvor du simpelthen får greb, så du kan køre sindssygt hurtigt i svingene i en Formel 1-bil. Og så vejer den lige, lige noget mindre også. De er godt nok lidt tungere her på de sidste år, men, øh, men den har virkelig, virkelig meget downforce. Også meget power, men det, det er... Øh, det er der, hvor den simpelthen skiller sig ud. For eksempel har de også øh, det her drag reduction system, altså DRS, mm. øh, som vi ikke må have. Så det vil sige, vi skal jo have et koncept, der kan lave så meget downforce, vi mener, øh, eller inden for reglerne, men heller ikke for meget drag, fordi mm. så kan vi langsomt på langsiden. For, for der er en trade-off der, hvor de har jo den her DRS-funktion, hvor de kan have sindssygt meget downforce, men så løfter bagvingen sig, og så kan den køre hårdt i langsiden også. Mm, ja. Det er også en, en feature i relemanget, der gør, at, at, at de kan køre hurtigt i balanceren også, med, med meget downforce i svingene. Er der også en... Nu ved jeg, i Formel 1, der, der skal de jo alle sammen have uh, en V6'er i. Er det også sådan i, i, i... Der er vi frie tøjler, kan man sige. Vi, men, men det er lidt ligegyldigt, mm. uh, fordi vi har fået et power output, vi skal må maksimalt have. Ja. Men vi, vi kører med en ja, spider motor med twin turbo. Mm. Øhm, og så har vi et hybridsystem, som også kører i bilen. Øhm, men det er, der, der må, det, det, er nok øh, der, hvor det er tætteste på gadebilen, vi kommer. <laughs> så det er, jo, det er, jo, en gadebil, med, men vi har så modificeret motoren på den. Hvor at en Formel 1 motor, det er jo fra nul, altså bygget fra nul, mm. men det er vi 6 øh, og øh, centimeter, som, som den skal have. Øhm, på motoren op. Der er nogle ting der, hvor som de har nogle regler for selvfølgelig, men, men power output, det er jo bare, ja. hvad du kan få. <laughs> Dengang at, at Kevin Magnussen, han han mistede sit, sit sæde hos, hos Haas F1-holdet, mm. og han lige pludselig skulle til at køre for, for Peugeot i WEC-serien. Jeg kan ikke huske, han skulle også køre lidt mange, ikke? Jo. Hvad var din første reaktion, da det skete? Jamen, vi boede jo samtidig i London på det tidspunkt, og jeg vidste jo godt, hvad der skulle ske jeg synes jo, det var fedt. Kevin virkede ret øh, indforstået med situationen og, og lod til, at han glædede sig til det her nye kapitel, mm. som det var helt klart for ham. Øh, for, for mit vedkommende vidste jeg ikke endnu, jeg har ikke landet, jeg, jeg har ikke skrevet under på min aftale endnu på, på Hypercar-delen, øh, men vidste godt, at det kunne gå den retning så det synes jeg jo bare kunne være fedt, altså hvis vi, vi kunne sådan lige samles uh, på banen igen, det har vi ikke gjort siden go-kart, mm. mere eller mindre, det var, ja, jeg skal sige mig op, næsten 20 år siden. Nej, i sin venner privat også. Ja, det er vi. Uh, og, så det, det var jo på den måde uh, spændende, at kunne komme mødes igen på den måde. Uh, dog uh, er det jo uh, bare en side note til, til vores normale privat uh, liv, øhm, men i sidste ende var jeg jo egentlig bare interesseret ja, han var glad for det, han skulle øh, foretage sig, ikke, jo. og det virkede til, at han synes, der var noget, noget fornyet optimisme, tror jeg, synes jeg i hvert fald, mm. Æ, at der når han nu skal vi ud og prøve det her, ja. Æ, hvad er det for noget? Og ikke fordi han ikke ved det, men det er bare en ny ting, der skulle ske i hans liv, ja. Æ, og måske var der også øh, noget fra på lidt verden, som, som, ikke er altid er uh, the shiny side of the story. Altså, jeg, var, altså, jeg, kan jo snakke for de fleste, der lidt entusiaster. At det, jeg tror, de fleste de var godt rasende dengang, at de, de fandt ud af det, og det var Nikita Massepen, der ligesom fik, ja. det, altså fik købt sig til det sæde ja. der i stedet, og han overhovedet ikke havde nogen talenter i forhold til, hvad, hvad Kevin han besidder. Ja. Ikke? Jamen, absolut. Ja. Og, og, men så kan man måske så, øh, glæde sig over, at, at bilen var så dårlig, som den var. Ja, det var... <laughs> jeg, jeg synes, det er lidt komisk, at, øh, at, du ved, at han, faren han så smider alle de penge, der mm. i hold, og de så får udviklet en, en bedre bil, og så øh, sker det i... Ja. Så sker så krigen, og så mister han sædet, og så kommer Kevin tilbage til en bedre bil. Ikke? No. Altså, det, no. det var lidt fryd, synes jeg. Ja, altså det, det var måske lidt karma, kan man sige. Altså, ja. jeg, det, det, man skal passe på med at smide så for meget omkring med ord, jeg kender ikke se hele historien. Men, øh, men det er klart, at det er jo den der øh, side af motorsporten, som ikke gavner sådan nogen som Kevin og jeg. Mm. Øh, hvor man kan sige, milliardærsønder, det er jo lige om du får løn eller ej. Altså, det er jo ligegyldigt fuldstændig. Ja. Øh, vi, kan bare, vi gør bare, hvad det passer os. Vi gør, hvad det vi synes, er sjovt, ikke? Der, der er sjovt. Og der, er, der er noget mere på spil, synes jeg, øh, for sådan nogen som Kevin og jeg. Øh, hvor det er vores liv. Det er det, vi har arbejdet for hele Vores liv, basically ja. uh, Og det er ikke fordi, at Nikita Mazepin ikke har Arbejdet for det, mm. men Du kommer bare til det Når du vil, ja. du køber dig ind Her, der, der bliver du Selected, du bliver mm. udvalgt Det er dig, der skal gøre uh, Og det er altså bare lidt en anden uh, Vej, det er lidt noget mm. andet mentalt uh, Du skal gå igennem uh, hele Din barndom, mere eller mindre uh, Fravalg i dit liv Øh, og tilvalg selvfølgelig som har været motorspolen som det eneste øh, som der måske ikke lige har været i det andet tilfælde med Nikita Marsepin, eller andre der har købt øh, lidt vej. altså og på den måde så, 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 så kan man godt være lidt rasen, ikke rarsen, ja det er jo det valg, vi har taget at være en del af den her sport, så man kan ikke være rasende, men, men mm. man synes måske, at det er den, den grimme side. Uretfærdigt. Altså. Ja, den grimme side i historien, ikke? Altså, okay. men uretfærdigt, så må du lave noget andet. <laughs> altså, hvis du ikke er glad for, mm. for maden i køkkenet, så må du jo finde et andet sted. Ikke? Og, så den er lidt svær at blive helt sur på, fordi det er sådan, det er, men man kan godt føle sig forbigået. Det blev også bevist, at, at, at hvad skal man sige, at penge, det køber ikke talent. Så, ja, det, øh, det, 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 altså, og dog. Nu kommer jeg med en hypotese ja, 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 man kan godt købe sig til at få en, en god bil og alle Nå. de her fordele. Altså, man kan få fordele i det, ja. øh, som kan være med til at give en egenskaber med på vejen. Ikke? Men ja. altså ligesom i, i fodboldens verden, der er der også ligesom levende bare med født talent. Altså, det, er det, det er svært at... Det... Og så er der eksempler med Ronaldo, der ligesom, han er også i talent. Ja. Man har måske mere trænet og gentagelser mm. og haft mm. Ikke? Men nu kan jeg fortælle dig en side af formelhistorien, som der er ikke mange, der ved. Mm. Uh, og det er jo det her med, kan man købe sig til talent? Nej men du kan købe dig til track time. Ja. Uh, jeg har regnet ud, sådan, bare for hyggens skyld, og et, et andet projekt, jeg var i gang med, at jeg prøvede at lave et akademi for unge kører, der kunne komme ud og køre i racerbiler, for så få penge som muligt, uh, for at træne simpelthen, bare træne. For jeg følte, der var et, et gap i, uh, i motorsporten, fra go-kart til racerbiler, uh, som ikke, som, som ikke uh, tog ud, så... Uh, dem, som havde brug for flere laps mm. for at opnå deres potentiale. Der er bare måder, man rammer sit maksimalt på. Ja. Der er nogen, der tager sig lidt tid op og finder vejen og bliver sindssygt gode. Og så er der mm. nogen, der er virkelig gode fra start, men ikke når den helt toppen. Klart. Og der er bare og dem, der ikke har det der out-of-the-box shine, mm. ofte i motorsport falder fra. Ja. Fordi du har ikke tiden, du har ikke penge til at træne dig op. Uh, uh, det koster bare for mange penge. Mm. Så hvad er det, en, en rig mand kan gøre? Du køber en racerbil, du kører bare hver dag. Ja, ja. Og det gør de. Og også når du kører Formel 2, så tester de på alle Formel 1-banerne med en gammel Formel 1-bil, inden de kommer i Formel 1. Mm. Der er ikke mange, der har penge til. Nej. Og det er jo det der med, at jo mere man gentager noget, det giver sig selv, at der... ja. jo bedre bliver du til noget. Du også, kører ikke? bare mere, og, og du også... træner dig bedre. Ja. Og, og det er bare med så få timer om året i en racerbil. Specielt i de her feeder-categories altså form 2, form 3, der kører du jo 10, 12, løb, 12, løb, tror jeg, nu om året. Så tester du måske 8 dage om året. Forestil dig en fodboldspiller, du kun må træne 8 dage om året, og så skal du til kamp 12 gange om året. Ja. That's it. Hvordan tror du, niveauet vil se ud? Selvom du har nævnt det. Og det er også mæssigt? det der med, hvis der er dem, der så har trænet 8 gange om året, de møder nogen, om de har så trænet uh, 150 gange om året. Det er det? Altså, så har de jo en kæmpe fordel. Det er det, jeg siger. Ja. Altså, og det er det, vi har at gøre med motorsporten. Ja. Du har jo sindssygt meget, det er meget mentalt, det er meget talentbaseret egentlig. Altså, du kommer ingen vej uden talent. Fordi det her træningsaspektet i det, er der ikke. Mm. Du skal vide meget i hvert fald. Så kan man sige, at simulator er begyndt at komme efter det. Efterhånden. Precis, ja. Men du skal stadig ud og have til at køre hurtigt igennem det her sving. Mm. Det har du ikke en simulator, så starter du forfra igen. Ikke? Men det der med simulatoren, ligesom, det var den der film, der jeg så, at, at det var bare sådan en fed historie, fordi mm. at der er en, der kommer fra en fattig familie, han har ikke øh, pengene til det. Men han har ligesom kørt det her racebil, og det er ligesom hans øh, øh, altså hobby og, og fritid, og det er hele hans liv. Ja. Og nu kan han så komme ud og forfølge den drøm, også selvom han ikke har haft mange penge. Ja. Netop på grund af den simulator der. Ja, ja. Jamen, og det er jo super. Og tænk, hvis fedt. du har haft den, da du var øh, yngre, ikke altså jeg, du lige kunne hoppe ud af den med det samme. Jeg må sige, jeg må sige at ja, det siger mig meget, meget lidt. Ja. Skal jeg og det er slet ikke for. Men jeg tror bare. Øh, jeg har, jeg har dyrket det sådan rimelig dengang, at øh, jeg skulle lære de her baner, og der var en form for community i det. Du har headsets på, at du snakker med nogen over Skype, tror jeg, jeg brugte dengang. Ikke? <laughs> Æh, god gamle Skype. Ja, ja, øh, Det viser også, hvor gammel jeg er. Men, <laughs> <laughs> men, øh, men, og der havde man da noget, noget fritid, man, man brugte sammen på den måde. Ja. Æh, men jeg... Den måde, som det foregår nu, det er, at du bliver lukket ind i et rum, og så kører du 12 timer, og du skal bare finde den sidste 100-del. Ligesom alt andet. Mm. Og det der er med det, der, der er lidt skræmmende, synes jeg. Du, du, du skal køre ind, du ikke kan mere jo. Fordi der er ikke noget, der siger, at du ikke, altså fysisk, så skal du være psykisk, altså det er jo det der, det er det der, den limitation, ja. ikke? Jo, oh. uh, og, og det tester i det der. Ja, du, du skal virkelig bruge timer og timer og timer og timer for at være uh, god, og det er slet ikke fordi, at jeg, jeg siger, at det skal man ikke andre sportsgrene, mm. men jeg tror, du skal virkelig være dedikeret, du skal virkelig, ja, stå op for dig selv, ikke? Oh. Uh, og, og det tror jeg ikke, jeg vil have i netop det, fordi jeg ikke rigtig havde personen for det der sim uh, racing. Mm. det var mere derud på banen, mærke det, køre. Uh, yeah, ja, det, det, det er bare en helt anden at atmosfære. ikke? Og, og, altså. Det giver jo også sig selv. Altså selv for en, for en person, der har spillet meget computer som jeg, og anser mig selv som en smule computer ikke? <laughs> og er der langt heller ud at køre i, i en virkelig bil, end man vil sidde i en simulator, ikke? Jo, altså ja. det er jo ikke den anden vej, Nej. hvis vi er ærlige. Uh, og, og, og det... At, ja, da, da, der må jeg bare også sige, at der har jeg ikke den, <laughs> den uh, passion for det, mm. tror jeg. Men, men det er helt klart et tool nu, ja. som ikke har været der sådan rigtig før i tiden. Og, øh, og, og måske kan hjælpe dem, der ikke lige har en milliard at bruge på ræs <løb> til at blive god. Ja. Og det, ja, det er simpelthen en hypotese omkring, øh, omkring, at man kan købe sig til talent, nej, men du kan købe dig til noget, som nogen simpelthen bare ikke kan få, mm. fordi de ikke har pengene. Præcis. Æ, og øh, så er det jo begyndt at vi sådan en liten ting ikke? Fordi her kan vi jo købe os, det en fordel. Det kan jeg rige, man skal godt lide. Ja, det kan de sgu. Men, men det er, lad os håbe, at den udvikling ikke fortsætter. Det er da meget fedt, at du har prøvet at, at starte noget op, hvor du ligesom giver unge mennesker muligheden for at, at forfølge deres Ja, og det var sindssygt fedt. Meget, meget, meget givende også. Og jeg, ja. jeg testede en par, men en, hvor jeg tænkte, okay, han var god. Han var ret god i go-kart, men ikke sådan øh, resultatmæssigt no-brainer. Så kom han ned, og han, var, han, kunne, han, kunne, han kunne ikke passe bilen mere eller mindre. Mm. Æ, ikke på grund af alderen, men han var bare lille. Øh, han, kunne ikke, han havde ingen kræfter til at køre. Den. Han kørte en halv dag, så kunne han ikke mere. Han kørte bare hurtigt end alle andre nogensinde havde kørt på den bane før i den bil. Første gang han sad sådan ja. i den. Og thinking, det var mærkeligt. Det havde jeg ikke set før. Nogensinde, mm. Heller ikke i min egen. Og jeg tænkte, han må have kørt før. Og så kunne jeg sådan lidt høre omkring, at det havde han ikke. Mm. Og nu viser det så, at han er, han er rigtig god. Han er, han er en up and -coming. Um, Men lad os se, hvor langt... Det, der, der er jo facetter, og der sker noget i sådan en, en rejse der, ikke? Men uh, man, han var out of the box. Mm. Mega stjern. Er det nogensinde øh, for sent at komme ind i motorsporten? Vil du sige, der er en alder, man skal have nået ind i det først, altså hvis man skal nå det? Ja! Yeah, altså, ja nej, ikke? Øh, hvis du skal være professionel, så ja. Ja. Men... Øh, og, og hvorfor... Um, der er lidt mere sexet at få en ung ind, end en gammel. Mm. Uh, basically. Selvfølgelig vil de gerne have noget erfaring, men det er jo selvfølgelig også et problem, hvis du er gammel og ikke har noget erfaring. Uh, og sådan. Um, men i teorien, så, så vil jeg sige, jeg tror ikke, der er noget fysisk i det, der gør, at det ikke kan jo lade sig gøre. Mm. Um, ja, min, to af mine teamkommander i år, er, er 43. Og er rigtig skarp. Jeg tror, det er meget at gøre med igen, fordi det er meget psykebaseret, erfaring, talent selvfølgelig, øh, men ikke så meget opskapacitet. Øh, der gør, at, at du performer. Derfor kan de være med. Det, for at svare på det, de spørgsmål, derfor tror jeg, at, at, man godt kan sådan rimelig sent, mm. altså lad os sige, lad os sige slut 20'erne, ja. hvis, du, hvis, du, hvis du, det har jeg aldrig set før, men, men hvis, hvis, du virkelig, vil det. Ja, ja. Øh, der mangler bare noget erfaring, og der, og der er bare nogle dynamikker i sporten, der gør, at du måske ikke får chancen, fordi du simpelthen er gammel. Mm. <laughs> altså, ja. øhm, og der er lidt mere sex, så sagde nogen til På Apropos noget, noget fysisk, der sådan hæmmer en, øh, så er jeg sådan lidt nysgerrig på, hvordan ser en, altså en almindelig hverdag ud for dig som professionel racerkører? Altså, jeg tænker også med træning og med at mm. holde i fysisk form. Altså, mm. hvad, hvad, er der krævet? Jamen, hvad kræver det? Altså, det, det er en meget speciel dynamik øh, også her, fordi at jeg er ansat på en måde, hvor at, øh, de forventer, at jeg kommer og leverer. Hvordan jeg gør det, op til mig. Det blander de sig ikke i. Til en vis grad. Øh, så længe jeg kommer og gør det godt, så er det egentlig ligelad, hvordan jeg kommer til. Så du skal være meget selvstændig. Du er mm. meget selvstændig i den her verden. Ja. Du skal være meget dig selv. Du skal vide, selvom du har et team bag dig, du har meget på altså hjælp, hvis du vil. Mm. Øh, men det er op til dig at gøre det. Og finde vejen for dig selv. Um, så du skal sådan selv dis disciplinere dig selv, ikke? Jo, det, det vil jeg sige, og du skal finde ud af, hvad du har brug for, hvad du ikke har brug for, og du skal, og du skal og, og basically ikke øh, bare tro, at din hjælpen kommer din vej, mm. hvis du har brug for den. Du skal ud og finde den. Uh, så, så en hverdag for mig uh, uh, er, yeah, ja, træning. Uh, ikke, ikke sådan helt vanvittig uh, crossfit, uh, heavy lifting. Nej form for træning, fordi at vægt har også en effekt. Ja, i det, jeg laver. At sige, det er jeg lige skal sige det. Altså formelt har de jo um, har de en uh, drivers weight minimum. Jeg tror det er 80 kilo uh, med equipment og det hele. Og at uh, i min kategori der er der ikke noget minimum. Det vil mm. sige, så du var 40 kilo med med hjelm på. Det er ikke fordi jeg siger, at der er nogle, uh, dem jeg kører mod der gør det. Men vi har et par unge kvinder godt nok, uh, ikke i, i hypercar klassen endnu. Mm. Uh, men det kunne godt se sådan ud. Øh, øh, som jeg tror, vi snakker under 50 kilo, øh, med hjelm og det hele. Ja. Øh, og det har bare en effekt på, hvor hurtigt du kan køre i en bil. Det er 20 kilo mindre end mig, 25, på en dårlig. Der er 20 årlig. kilo alligevel så meget? Ja, ja, på det mange, 10 kilo, halv sekund. Det. Så er det sekund, ikke, vi snakker. Ja. Øh, hvordan har du tænkt at køre hurtigt? Ja. Så skal du altså have talent. Ellers, altså, og hvis hun så har et stort talent, ja, glem det, ikke? Men, er, de, er de mixed inden for. Øh, øh, det problem er jo lidt, at vi har tre køer. Ja. Og før i tiden, og det er også en af de ting, som... Jeg selvfølgelig, fordi jeg er noget højere end den, end den average racing driver, tror jeg, jeg er 1,82. Uh, de vejer... Jeg, jeg, de kan jo så lidt som... Alle prøver ligesom at veje så lidt som muligt, ja. på en sund måde, fordi du skal også kunne have noget kapacitet over lang tid uh, i sådan en racerbil der. Og... Uh, ja. Uh, du, du, kan så hel, du, skal jo helst ikke være alt for buffet, mm. fordi du, hvad, vil du, hvad, vil du, bruge det til, hvis jeg, du ikke har brug for det i bilen? Klart. Andet end at du gør dig selv langsommere. Helt, altså du kan ikke gøre noget. Du er bare langsommere, fordi du vejer mere, ikke? Øh. Uh, og, og, der er noget med højden, og der er også der er udfordrende for os en som mig. Uh, men, men, så det tænker jeg på, når jeg træner. så vil jeg også spise. Uh, Hvor mange gange træner du om ugen? Jeg træner hver dag. Hver dag? Så ja. ja. Uh, men meget uh, cardio, og Uh, like body weights exercise altså med min egen vægt for ikke hmm. at få noget alt for meget eller lidt over i calisthenics måske og ja men altså ja. egentlig det hele ting det små basale ting som du kan gøre i et hotel er altså også okay ja fordi at jeg rejser meget så det er også nogle gange så kommer du altså ikke på de fedeste hoteller. Famous Racing Driver Life, det er ikke helt altid. Okay. Det er, altså, du kommer bare nogle steder ud midt på en bløjmark, ikke? Ja, og er... også går ned, hvor meget du, du rejser. Det er, også, ja. det er også spændende ting, altså, fordi at, øh, der må være en del rejseforbund med det her jo. Ja, absolut. Og, og det er en del af pakken også, ikke? Fordi der er sådan noget jetlag, der passer med ind her. Øhm, og den kan du sjældent snyde. Ja. <laughs> øh, og, og det er jo også noget med dit fitness og dit well being, altså hvordan passer du mm. på dig selv, og lidt, øh, lidt døgnrytme, det er ikke fordi jeg siger, jeg øh, er super skarp til det, men, men så har man nogle måder, man, man, man ligesom begærter sig på, for at være, kom, kom, jeg siger ikke, at man kommer ind i tidszonen, for det kan du ikke nå ofte, Nej. men kunne leve med det, og have energien til at og, og ligesom udføre det, du skal, når du så skal. Øhm, så nogle gange, så gør jeg sgu bare i seng, og så, så må jeg tage, for bare få søvn. Mm. Simpelthen få energien op, eller finde en sofa på racerbanen imellem to træningssessions, simpelthen bare for at få energien til det, fordi du kan ikke nå at ændre dit indre ur til no. den, rette, den rette tid. Anyway. Altså du rejser simpelthen, og så lige, lige snart du kommer, så skulle du nærmest blive smidt ud i en bil? Ja, dagen efter. Shit. Ja. Men det er ikke løb, det, det er træning der, ikke? Ja, det er træning, ja. men, men øh, ja. du, du kan stadig ikke nå at sådan, mm. få den helt skarp øh, til, til weekendene. Så og, der er lidt hjemmebane fordel for nogle af de her kører her? Ja, øh, nogle men stederne, jam, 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 jeg kører jo så verdensmesterskabet, så vi kører både i mm. Japan og, og, Brasilien, ikke? og Bahrain og Katar. Og, ja, hvor, mange, hvor mange dage cirka om året, rejser du? Mm. Nu er det blevet lidt færre, efter jeg kører hypercar, fordi Porsche gerne vil have, at jeg kun fokuserer på det. Før i tiden mm. kunne jeg køre mange forskellige kategorier inden for GT i verden, hvor der, jamen jeg fløj, jeg tror, over, der er et par år, hvor jeg fløj over 110 gange. På et år Shit. Um, Så det er sådan meget Ind Kør Rejs Par dage Et eller andet sted Det kan både være Privat eller uh, Noget møde Eller simulator Videre ja. igen um, Der er meget meget Lidt privat uh, Også fordi Hvis du har jetlag On top of that ja. jamen, du, er, du er ikke rigtig dig selv På noget tidspunkt jeg får I så de ordentlige flybilletter Fordi jeg har jo lige været på en, <laughs> en lang ferie til Bale Hvor jeg selvfølgelig bare Har almindelige flybilletter <laughs> ja, men, men der er jo de her øh, Lækre business class Foran hvor man kan ligge og sove ja. Det, ja. Dem får jeg vel, tænker jeg. Ja. ja. Altså, hvis det er over fem timer, så kan vi business. Ja. Så er vi så mange point efterhånden, så hvis jeg føler trang til det, så kan jeg jo bare opgradere mig selv. Um, men, men egentlig er jeg okay med, hvis det, jeg kan sagtens sidde på de helt normale sæder i, i sådan tre timers flyver. Det, det er jeg ikke behov for. Jamen, det er mere, hvis men, man skal hele vejen til USA. Eller, er det, et eller andet. Absolut. Altså, ja. det er guld værd. Og, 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 jeg må sige, da jeg var, hvad var jeg? 23? 21. Da jeg først kørte med Porsche og junior kørte, der fløj jeg også business. Der må jeg sige, det var, sådan lidt, det var som om, man kom ind i en ny verden. Ikke? <lige>, Lige pludselig var der penge til de fede steder ja, ja, ja. Og foran i bussen. Ikke? Og, og det var sådan lidt, hold da kæft, nu, nu, er vi, nu er vi det rigtige sted. Nu er vi der sgu, ja, ja. Ja, ja, det ja, spiller det her. Og også fordi det er, som du siger, mega hårdt. Men så bliver du sat i Monkey, ikke? og så skal du performe to dage efter i Atlanta eller et eller andet og du har bare ondt i ryggen eller eller andet. altså, ja. du har ikke kunne sove, og du er bare ballade ikke? Um, altså, jeg kan i hvert fald mærke min, min nak efter sådan en tur, der især, hvis jeg glemmer min nak eller et eller andet, altså, man er helt færdig, og så altså, hvis man skal se en race, så bliver det den rundt, ikke? Altså, det dur jo ikke. Um, ja, men det er mere energiniveauet, ikke? Og, og selve rejsen, og ja. igen, det her med, altså, sjældent er det folk, der er vant til at rejse, der sidder, på de, de sidder, og det er ikke for at skulle være sådan på den måde, men... Um, men det er bare folk, nu, vi, nu skal vi på ferie den ene gang om året, ikke? og så er der en, en, en ung knæk, der sidder og sparker ind i ryggen, og en foran, <laughs> og, og du ved, ja. det er bare ikke business-relaterede mennesker, mm. som regel, der skal på de der ture der, og så får du bare ikke lappet af. Ja. Øh, din yndlingsbane... Hvis du ikke må tage mange selvfølgelig. Ja, men det er heller ikke lidt mange. Uh, det er en, der hedder Nürburgring. Nordschleife. Oh uh, ja. Ja, good old. Ja. Det er faktisk der, Jan Mauenbog hedder han. Uh, ham uh, i ja, ja, ja. ja, det er det er rigtigt, ja. ja. det er der. Uh, han crashede os. Ja. Og uh, de er jo kendt, altså nürnberg det er jo på YouTube med alle de der videoer, hvor folk de crasher, ikke? Og, og turister. Ja, ja, ja. Den, er, den er mega fed. Og det er jo ja. det her, den ene, ah, uh, jeg, jeg, blev spurgt, om jeg vil køre Bathurst uh, her i Australien i den her weekend faktisk. Uh, det blev ikke til noget. Uh, mm. Jeg ville gerne, men jeg ville ikke helt, at, at, at der var det rigtige setup Nej. for det, uh, men sindssygt fed bane også. Det er bare old school. Når jeg mener med old school, det er at de her nye Formel 1 baner. Du ser alle de her run-off areas, uh, altså sådan lidt asfaltstykke uden for banen, mm. hvor man kan køre ud, hvis du laver en fejl. Det, og når jeg siger old school, det var der jo bare ikke en gammel dag. Nej. Der var det græs eller grus eller en væg. Og ude så så er der som regel græs væk. Uh, og, og det gør bare, at du skal køre til grænsen selvfølgelig. Det gør man jo. Men hvis du kører lidt over, eller laver en fejl, eller et eller andet, så er det som regel græs væk. Så er du færdig. Uh, og det er high speed. Det er en bane, der er 180 meter i elevation change på en omgang. Ja. Så der sker også lidt. Den er 25 km lang. Det er svært at lave en perfect lap. Uh, og så de løb, jeg, kø jeg kørte dernede, når jeg kørte dernede, det er, der er 200 biler til start På den bane Og banen er meget smal Så der er rigtig meget det her trafik elementet i det Du skal være skarp, skarp i Samtidig med at du kører fuld skrald og, og det gør bare at den her bane Og det løb specifikt Er nok noget af det sværeste at Du kan kom, altså køre omkring Køre mm. om og vinde Så, så det, det er et sindssygt fedt element synes jeg, Det, det der med at man ved det, Du kan ikke opnå det perfekte her mm. Det kan du bare ikke, glem det så det, det er så lidt... det der charme i vandet. Ja, det er, super, det er super, og den er fed. Altså, og, og kendt, altså hvis man nævner nyundbæringen til, til folk, altså, som bare går lidt op i biler, så altså, burde folk vide, hvad det er. Ja, inden, ikke? Altså, jo, jo. Og, det, og en ting er, når man ser noget på YouTube, kom ud og kør på den, så vågner du. Det er helt sikkert. Jeg har stadig ikke formået, jeg har en kammerat, der hedder Niels Becker, der har lovet mig, at uh, vi skulle ud og, og køre race og sådan noget, men jeg har stadig ikke fået uh, fået gjort det. Ja, Nej, det skal du gøre, ja. men uh, tag dig lige i tiden, fordi at. Uh, den, er, den bider. <laughs> ja, men jeg, jeg, jeg tænker, jeg, vil lege en bil dernede, hvis det skulle være. Ikke? Altså, mm. jeg kører elbil selv mm. øh, normalt, så det er ikke lige, jeg tror ikke, oh, det er fint nok, men, men det, er, er fedt at komme ud i noget andet. Ja, og, altså, og jeg tror til at starte med, at det skulle egentlig heller ikke uh, helt så vigtigt, hvad du kører. Nej. Du skal lige, det, du skal have skal en plan, Airflow, der er også mange på banen. Der er også virkelig mange nørder, der kører dernede, der kører der hver dag. Ja. Så de kender godt banen, og de kommer altså flyvende. Og dem, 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 dem ruller man lidt rundt. Og det er også dyrt, altså man, man, man tænker, at man skal ned og give den gas og sådan noget, men altså det koster jo sæbe, knaster, hvis du kører galt. Ja, ja. Altså, som privatperson og noget. Ja, altså det er det jo, det det med bil, det er altid dyrt. Ja. <laughs> og altså, men der er altid den her øh, sjove snak, der bliver snakket omkring nye som som ofte bliver til en ting med, med de her turistenfart, som man kalder det. Ja. Øh, hvor at alle kan komme ind og køre en omgang. Øh, at man skal også betale for autoværnet, hvis du kører i autoværnet, det er Præcis. det, er, jeg gik, det er dyrt, men det gør du det, ved vi. det er ikke nogen forskel på, på racerbanen, som når jeg er parkeret, altså, det er bare en del af pakken men, uh, men ja, man kan hurtigt komme hjem uh, uh, ja, med en ordentlig regning. Ja. <laughs> øh, din rivalisering blandt uh, dine teamkammerater, mm. øh, hvordan er det at dele bil med to andre, kan der godt komme nogle gnidninger? Absolut. Altså, øh jeg har haft et par, der er vanvittigt mange, en der hedder Lawrence, øhm, og han ved det udmærket godt. Jeg er heller ikke bleg for at sige det til ham, at jeg ikke er hans bedste, største fan. Mm. Øhm, og Så er landet ligesom lagt, øhm, og så gør vi bare det professionelle, og så holder vi os til det. Øhm, og jeg har en, der hedder Fred, øh, lige nu, som er franskmand, og det gør det allerede der, der er det svær, ikke? Okay. Øh, men øh, men han, er, han er 43, og han øh, kommer ikke til at ændre sig. Han har jo ligesom hans erfaring og hans måde at gøre tingene på, og han, øh, han det har jeg også, og det er jo nok også det, der gør, at altså, altså, der kommer nogle gnister. Gør det gør øh, der. Så må man øh, prøve at komme videre så godt som muligt derfra, og det har vi heldigvis været gode til. Jeg tror, vi er gamle nok til at sige, du har jo din holdning, jeg er min. Ja. Vi kommer videre og så, så kører vi noget race. Ikke? Ja, øhm, for det er jo en, en <clears throat> teamsport jo. Altså, så. Absolut. Men, men vi kæmper for hver vores sag nogle gange, hvor vi siger, jeg tror, at den her strategi er den rigtige. Jeg tror, det her setup er det rigtige. Mm. Det du siger, det er et Og der kan være forskellige uh, grunde til det. Uh, men i bund og grund er det jo, fordi vi kæmper for at få det perfekt ud af, af det, vi har. Ja. Uh, og så kæmper man for det, man tror på. Fordi at, i sidste ende er det jo om, handler om at vinde. Og så på et tidspunkt, ja, så er det jo, man skal jo finde en mellemvej, mm. eller finde en vej i hvert fald. Og så må man jo bare se sig slået eller vundet, eller ikke, altså, der er jo ikke sådan en win or lose i den her, men, men der bliver du jo nødt til at lande et sted. Uh, så der, der, er noget, noget, noget debat, <laughs> men også på den høje klinge, hvor måske vi ikke er så fagligt uh, educated, hvor vi sådan, ligesom, der kommer nogle ord uh, ind, ind i blandt, hvor det måske havde det været bedre, hvis vi ikke havde brugt de ord. Så um, sådan er ja, det jo. Ja, vi har blod på tanden, ikke? Og jeg tror, det vigtige er, at vi er professionelle, og, så lukker vi døren bag, og så siger vi, nu må vi køre med, hvad vi har, selvom jeg ikke kan lide den uh, beslutning, der er blevet taget. Ja. Ja. Jeg sætter lige et, et sjovt eksempel op for dig, uh, og nu vil jeg gøre det sådan, at uh, du heller ikke kommer i strid med, med, med Porsche. Uh, hvis du fik tilbuddet om at køre Formel 1, at Porsche de, de kom ind i Formel 1, mm. og de, de vil have dig ind, som, som Formel 1 kører der, har du sagt ja til det? Hvis det var sådan, nu siger du, vil du køre Formel 1 næste år, i stedet for det jeg gør nu, så vil jeg sige nej. Fordi jeg ved, at jeg ikke vil performe. Det er for længe siden, jeg har kørt sådan en type bil. Uh, Hvorfor kører noget for bare at køre det? Jeg kører for at være den bedste i det, jeg laver. Hvis jeg havde, som man nu har, i en opkommende karriere mm. de her år, Formel BMW eller Formel 3, 2, noget test, nogle, noget reserverolle for Formel 1 Teams, der kører du i den type bil. Mm. Øh, der har du bare en meget, meget større chance for at kunne slå igennem, end hvis man kommer fra det, jeg laver, over en Formel 1 bil og så bare skulle fyre den af. Um, der tror jeg simpelthen for lidt på mig selv egentlig, til at man bare hopper fra den ene til den anden, og så er en succes fra start. Jeg vil sige, jeg vil elske at prøve en. Jeg vil mm. elske at køre den, men jeg er der for at vinde. Jeg har ikke for at være med. Har du prøvet en for? Nej, jeg var fem sekunder fra at vinde en test med Formel BMW, eller med, i e Formel BMW, men for ja. BMW Formel teamet uh, det første år, jeg overhovedet kørte racerbiler der var en Alexander Rossi, der, der, der overhældede mig tre omgange før slut mm. i det her løb, hvor man vinder en Formel test med, for, med Formel ja. Så der var jeg meget meget, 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 meget meget, tæt på at køre med i en officiel Formel testdag øh, for BMW for, øh, ja, yeah, F1. Jeg må lige tage med Kevin en dag, og så lige øh, se, om du kan få lukket øh, ja, om til at du kommer ud i en Formel bil jeg, jeg, er helt okay. Jeg er helt okay med... med altså, yes. Jeg er, ikke, jeg er ikke den gængse fan af motorsport. Mm. Altså egentlig så, når jeg har kørt en racerbil for første gang, sige, at vi kommer med en ny bil, der skal ud og køre hypercar'en her, så prøvede man den en dag, jamen så har vi også prøvet det. Så har jeg ikke behov for mere. Mm. Egentlig er det, ikke det, der, det er ikke det, der driver værket. Nej. Det er at vinde. Jeg, vil, jeg gider ikke øh, øh, være med, hvis jeg føler, at... Det også Hvorfor tog jeg ikke til Australien? Jamen fordi jeg føler, at det her setup kan jeg ikke vinde i. Så har jeg ikke lyst til at være med. Mm. Jeg ved min egen kvalitet, jeg kender til, mit, til, til det, jeg burde kunne gøre. Jeg ved til hvor jeg burde være. Jeg skal ikke køre et dårligt team. Mm. Jeg skal ikke køre i en dårlig situation. Um, og det kan man også sige. Jamen er det afgørende. Ja. Men jeg har ikke jeg har brugt for meget tid på en ja, det er vel Bare pick and choose ikke? Altså du vil, du prøver Ja. Altså med det man nu har. Og så har man noget. Det kan være man har et sted man gerne vil hen. Jeg vil gerne køre hypercar her efter jeg har vundet det jeg kunne vinde i GT. Så det er det, jeg gik efter, og det, nu, nu, er vi, nu er vi her, nu skal vi så vinde i det her. Det er så, ja. det er så målet, ikke? Um, men, men jeg har ikke lyst til at være med, bare for at sige, nu er jeg et sted, mm. hvor andre synes, det er fedt. Mm. Nej, det er ikke mig. Frygter du fremtiden for motorsport, den bliver elektrisk? Frygter? Ja, det vil jeg frygte. <laughs> Nej, altså, den er elektrisk allerede. Ja, ren elektrisk. Ja. Ja. Øh, men, mm, jeg vil jo køre med. Mm. Det vil jeg gøre. Men som jeg siger, ja, jeg ville frygte for, at det hele skulle være elektrisk, fordi det ville da tage noget, noget af det væk. Altså ligesom når jeg sætter mig ud i gt andre derude og starter den. Det er da fedt. Sorry, men det synes jeg. Det er pænt Det kan være, det er ja. totalt old school, men det, det gør bare noget ved mig. Altså jeg har kørt meget elbil også, og jeg har også elbil. Det er bare noget andet. Mm. Øh, men, jo, det er men, jo fantastisk til hverdagskørsel, altså hvis man ikke... Super. Det... Altså hvis de, er, de ikke har taget den her afgift væk fra parkeringspladserne, eller bibeholdt den frie afgift for parkeringspladser i København mm. for alle biler. Perfekt, ikke? Men det synes de åbenbart, de skulle om på. Det er så hvad det er. Uh, men, uh, men perfekt bybil ja. i mine øjne. Virkelig, virkelig god bil, og uh, jeg har ladestander stander uh, i gælderen og altid fuld tank, som man siger, ikke? <laughs> jo, er det sådan en du har til at... Ja, jeg ja. er en 2S, uh, og ja, yeah. superbil egentlig. Uh, det er bare en bil til hverdagsbrug. Ja, øhm, og, og med motorsportsmæssigt så ja bare også for fansene, altså det her med, at dengang man så Formel før i tiden, da de mm. havde det otte og vi og alt det før, der gik du også altså ud og blev vågnet, og der blev du vækket, altså mm. øh, og, og du skulle høre proppe i og alle de her ting. Nu kan du jo stå ved siden af sådan en uden noget, ja. ikke? Øh, bare fordi det er en tur, mm. og det tager bare det noget, noget passion, noget sådan noget ikke passion, men sådan lidt øh, det her vildskab ud af det, hvor du tænker, wow, det der, det tør jeg ikke, jeg tør, jeg tør, jeg tør ikke køre i den der, fordi den, den siger det der, den prøver at dræbe mig, ikke? Øh, det gør en elbil altså meget. Nej. <laughs> så, ja. Jamen jeg har det også bare sådan lidt, altså jeg, jeg kører selv rundt i en elbil, men jeg har også selv haft øh, C63S, mm. øh, så jeg har prøvet begge ting, mm. og ligesom hvad begge biler de kan, og jeg vil sige, elbiler er, hvis jeg, når jeg skal hjem herfra i dag, når vi har optaget en podcast, ikke, så har jeg haft en lang dag, hvor jeg både kørt, derhen, og så skal jeg køre hele vejen hjem igen. Ja. Det er ikke ligefrem fordi, jeg har, har brug for at køre i en, en superbil, øh, med, med, ja. altså, som ja. du for eksempel kører i på vej hjem. Men hvis man lige har en dag, og man skal ud, øh, hvis man nu skal til en fin restaurant, eller øh, bare køre for, for køreoplevelsen, ja. Ja. så vil man hellere køre i det andet. Så, så er en elbil sku bare ikke det samme, som du siger. Men til hverdagskørsel, ja. hvor man skal køre lange distancer, og måske er lidt træt, eller måske bare ikke er til, at det skal være vildt, så er det fantastisk. Og det, det er der, man skal adskille de to ting. Absolut. Altså æh, jeg... Jeg har været meget Panamera-mand. Ja. Jeg har haft fire. Uh, det er også en fed bil. Ja, men det var super. Uh, og på autobahn, der er ikke noget at slå den der. Mm. Du ligger ikke mærke til, at du kører 200. Nej. Af uh, overhovedet. Uh, Mekke god. Samme med Taycan. Altså, egentlig. Nu har jeg bare ikke kørt på autobahn, men... Mm. <laughs> men uh, det er bare uh, hurtigt tør for strøm. Ja, det er det. Altså, ja. Men nu har jeg lige kørt til Stuttgart i, har sådan, ikke? Altså, jeg skulle have en ny ryg. <laughs> uh, men, men sådan er det. Altså, så må man jo... Altså, sådan er det. Sådan kører den jo nu engang. Øhm, men, øh, men, som du siger, altså komfort og køreoplevelse og det, man nu skal bruge sådan en bil til i sidste ende, mm, kan ja. Altså, kan en elbil. Det øh. det der med, det, at det er ATB, det er at jeg også godt kan lide ved, for eksempel nu, at jeg kører Tesla, det er den der autopilotfunktion, der er der i, mm. hvor man ikke skal tænke, altså så kører man ikke bil, men hvis man skal ud og have det sjovt og, og så videre, og have den der, ja. at man er live, og man, ja. er, man er, man er med bilen, ja. Det, det kan og det er uanset hvem det er, der laver de elbiler. Det, det føler bare, det, det er svært at komme derhen. Altså jeg glæder mig, jeg, jeg vil gerne se det komme, men mm. jeg har ikke oplevet det nu. Jeg synes, det er, at Taycan har, gjort, har det rigtig godt, øh, gjort et rigtig godt forsøg på det, at få en sporty file, og, mm. og den her sportiness, man nu kan få ud af en to, et halvt ton tung bil. Ja. <laughs> der synes jeg, de har gjort et rigtig godt stykke okay. arbejde. Um, men i øh, der er bare stadig en forskel. Mm. Det er der. Øh, men det er jo sådan, det er. Øh, om, om det så er det rigtige, at det, vi skal køre full electricity vejen øh, for, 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 for alle biler, det tror jeg ikke, men det må politikerne jo det er deres opgave at finde det rigtige, selvom det måske ikke er de rigtige mennesker til at finde opgaven. det <laughs> jo det. Jeg gad, jeg gad, virkelig godt prøve at prøve, prøve at Jeg har ikke haft fornøjelsen af at prøve den endnu, men jeg synes, det er, det er spændende at se, jeg kunne... Men det er sjovt, altså med de her elbiler, ikke? Jo. Jeg tror aldrig, jeg har kørt fuld gas i den. Nej. Altså, jo, lige meget kort. Ikke? Ja. Altså, fordi de er jo meget hurtige. Men det var sådan en, jeg, skal ikke bruge det til noget. <laughs> ja, jeg har prøvet at køre i, i Teslas vildeste plate der. Mm. Æ, det vil jeg sige, det er jeg med. med det altså, jeg, har, jeg, har, aldrig prøvet noget lignende. Altså, ja. det var fuldstændig sindssygt. 0-100 på 2,1, det, ja. det var... det var du ved, men det, det, får du jo normalt i, i almindelige racerbiler, ja. ikke? Men det har jeg jo ikke prøvet, altså, når, man, når man kommer ud i noget, der ja, er... sådan der. Og, og så har man prøvet det, ikke? Ja. Altså, øhm, ja, det bliver også... Det er bare sådan... Min, min egen, jeg kører i, den der selv 0-100 på 3,3. Ja. Og det bliver bare sådan en party gimmick. Ja. Jeg slår det mig. jeg kører over i den her chill hver gang, for jeg gider ikke køre <laughs> er ikke. med den til hverdag. Nej, Næh, hvorfor? Ja. Altså, du får med... tøjet bilen nemlig, hvis <laughs> du gør det, der ikke? <laughs> Men når man kører i, i, for eksempel i, en, i en AMG for eksempel, så har man lyst til at køre i sportsmålet mere, vil jeg sige, fordi der er det noget andet. Der er det ikke den samme kvalmende følelse, man får med accelerationen. Ja, det er sjovt, ikke, fordi at der ja. er den der... Jeg kan huske første gang, jeg, det var også Tesla, sjov nok, fordi det var den, der kom først ud med en bil, elbil med noget power i, ikke? Ja. Øhm, og min bedste kammerat, arbejdede for Tesla på det tidspunkt, og fik aktier og sådan noget dengang. Bare altså, øh, mange penge nu måske. <laughs> han fik lige solgt, dem også. <laughs> fordi det var så tidligt, at de, de var ingenting værd. Øh, men øh, det gjorde han. Øh, og så skulle vi lige prøve, og så kunne han lige vise mig det, hvor jeg sidde på pæstasiersædet og siger, gider du ikke lade være? jeg <laughs> får det til. Altså ja. fordi, du har ingen chance for at vide, hvornår han trykker på den mm. skide ikke? Og så sidder man der og jeg sådan, det er ikke det, men sådan, det der, den der pause, der er i, i almindelige biler og køre på så dinosaurer, hvor man lige ved, at nu kommer der til at ske noget. Det er ja, der, der, er en det samme. Hvor du, du, spænder i maven, du er ligesom, ja, gør der klar til, at nu kører vi, ikke? Ja. Hvor at her der er der sådan, wow, nu får jeg jo hold i Fordi jeg, jeg, jeg fik lige piskesmæld der, da du gav gas. Uh, ja, og det, ja, ja, whatever. det er, det er jo imponerende, hvor meget de kan få ud af, af det, her ja. sige. Uh, men, men det har sin purpose, tror jeg, i, ja. i sin daglige... Uh, Ja, gang, altså hvad man skal bruge det til. Jeg håber aldrig, at det, det, det andet bliver dræbt. Altså jeg håber altid, jeg har altid været sådan en, det skal, jeg, jeg, jeg synes aldrig, det skal dræbe og det der med, også med, hvis politikeren siger, nu må man ikke køre ind i byzoner mere, det, det mm. bliver først det, så næste så et landevej, og så bliver det bandløst alle muligheder, det håber aldrig kommer til at ske. Nej. Altså Porsche er jo i gang med, sammen med Siemens og Vestas og nogle andre store fabrikker at lave noget, det her ja, vi kalder det e-fuels hos Porsche. Ikke? Ja, det er skidespændende, der ja, og, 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 og altså, vi har jo den kategori, som jeg kørte i, da jeg var juniorkører hos Porsche, det hedder Supercop, der kører vi med, på det benzin. Det er jo uh, net zero, de har på det benzin. Ikke? Det er bare meget dyrt at lave, og det er svært at udvinde, og alle de her ting. Uh, jeg tror, en liter er 70 kroner, eller sådan noget. Uh, men ja. hvis du kan skalette op, til det bliver 30-20 kroner, Jeg vi er på 15 kroner alligevel nu, ikke? så. <laughs> um, ved og, og du, hvad det er lavet ud af? Jamen, øhm, det er jo de her vindmøller, der står op i, det er jo op i højden, vi skal op. Øh, der er nogle vindmøller, der driver det, for ligesom mm. at øh, skabe noget elektricitet til at drive værket, mm. og så er der nogle store container, der udvinder CO2 fra luften øh, på en eller anden måde. Der er en, en form for teknologi, der kan tage noget CO2 ud, og så skaber det noget øh, syntetisk væske, som så bliver blandet op med noget andet, som har noget CO2 i det, ved hvis du brænder det af. Men ja. eftersom de udvinder så meget CO2, eller øh, sur CO2 ja, ud af ind, ja. så er det en, en nul-faktor. Okay. Uh, så den teknologi ja. er en nul-faktor. Benzinen eller brændstoffet i sig selv er ikke. Mm. Men det er jo egentlig i sidste ende, det vi gerne vil opnå. Ja. Bare at det ikke sviner i hele... Kæden, ja. hvis man kan sige det sådan. Ikke? Det, det, er jo ikke, det er jo ikke fordi, at folk der, der elsker benzinbiler og sådan noget, de elsker at mad og klimaet. De Men. elsker jo bare øh, lyden og, og følelsen, det ja. giver, ikke? Altså og, måde og moden, jo. det hele bilen er sammensat på. Ja, så det er muligt. Altså ja. spørgsmålet er jo, hvor meget der vil investere. Altså, altså politikere, bilfabrikker, alle de her ting. Spørgsmålet ja. er jo så, hvor meget vil vi investere i det her, for, fordi det sidste ende er bilfabrikker en forretning, ligesom mm. alt muligt andet, ikke? Klar. Og hvad er, det, hvad er det, de gør? Jamen, de gør det, som politikerne siger skal være en god forretning. Det er sådan, det fungerer. Ja, ja, det er jo, det er jo tvang for det meste, ikke? Ja, jo, mere eller mindre, ja. fordi at, ja, der er noget beskatning på det ene eller andet, og, og motor overhovedet, og co 2 koder og alt muligt mærkeligt. Ja. Ikke? Og I, der, jeg tror, de har sagt, at det er for 2035, der ikke må blive solgt flere biler på... Ja, øh... et eller andet. Forfærdeligt. Ja, <laughs> ja sådan er det jo. Har det aller sidste spørgsmål her. Øhm, dig, Michael. Mm? Hvilke andre mål eller drømme har du i motorsport, som du endnu ikke har opnået? Jamen, det er at vinde Le Mans overall. Ja. Øh, og det er jo her, vi er nu. Øh, det er den rejse jeg er på lige i øjeblikket. Øh, derudover vil det være verdensmesterskabet i den samme øh, kategori, og det her mesterskab vi kører. Men Le Mans overall er jo, er jo det, som drømmen måske startede ved, ikke? Altså, jeg, vandt, jeg har vundet det. Mm. Men det, der er altid en eller anden, der siger, men du vandt det ikke overhovedet. Nej, nej, men jeg vandt det i den kategori, der var sværest at vinde i. Men ja. det, er jo, det er jo en ego booster, ikke? Altså ja. i sidste ende, Og, og du vil gerne år. vinde i en hypercar. Ja. ja, altså nu er jeg her, og nu skal jeg vinde i det her. Ja. Og, og ja. Så kommer der måske, så kan det være, der kommer et nyt mål. Ja. ja. det ved jeg ikke, men lige nu er det de to. Det er at vinde Le Mans i hypercar, og verdensmiddelskabet i hypercar. Og Hvornår er det næste Le Mans? Ja, det er så her i juni, anden weekend i juni. Okay. Så ja, da jeg kørte i simulatoren, havde vi lige lamang på os, for ja. vi starter forberedelserne nu. Jeg krydser fingre. Og ja, Michael, tusind tak, fordi du gad at kigge forbi. Jamen, tak for at være her med mig. Kæmpe fornøjelse.